I dagens podcast er vi så heldige at have Mikkel med. Han har været motorjournalist og chefredaktør på Bilmagasinet i ca. 200 år. Vi taler om det farlige ved at købe elbiler netop nu. Og så har Mikkel altså selv købt en Fiat Multipla fra helt ny. Vi taler om den Ferrari, som Mikkel ejer, og mange andre superspændende ting i den her podcast. Dagens podcast er sponsoreret af drymeetups.com, hvor du helt gratis kan finde alle meetups i Danmark. Nu også med en mobilapp til Android og Apple. Dagens podcast er også sponsoreret af kingofawareness.com, som tilbyder IT cyber awareness træning til dine medarbejdere for at beskytte din virksomhed imod den stigende cyberkriminalitet. God fornøjelse med dagens podcast. Mikkel, velkommen til podcast. Tak. Fedt, du gad at være med. Min fornøjelse. Nej, det er min. Nej, jeg er jo ikke glæder mig. Ja, jamen det har jeg også. Jeg synes, det er spændende. I dag skal vi snakke om biler. Jeg ved ikke, om det kommer bag på dig. Jeg laver næsten ikke andet. Laver du egentlig andet? Det kan vi jo godt lige starte med at spørge om. Jeg har jo 3 voksne børn, og den ældste, han er fortabt, han interesserer sig ikke for biler, men den mellemste, han er også... Hvad gik galt? Jamen, ved jeg sgu ikke. Jeg skal sige, at han kører BMW, så helt ved siden af, han ikke røget. Men det gør han mest, fordi hans far sagde, han skulle, tror jeg. Nå, han turde ikke andet. Nej, det turde han nok, men han tænker nok, far ved nok noget om det. Ja. Men den mellemste, Mads, han er jo hos Nellemann Leasing, hvor han laver så mine ting, og masser af noget af det samme, vi laver her. Ja. Og så den yngste, Peter, han er også sådan rimelig interesseret i biler. Og de har der i øvrigt, jeg vil sige, den ældste Emil med BMW'en har også en 2CV. Nå, respekt. Og Peter så kan han da ikke være helt. Nej. Og Peter har en Triumph 2000. Nå, okay. Nå. Så vi snakker rigtig meget om biler. Jeg snakker rigtig meget om biler, og jeg synes, det er sjovt. Altså, ja. Er der nogen af dine børn, der har en elbil? Ja. Det er der. Ja. Jeg er glad for, at du svarer på den måde. Ja. Så har vi samme holdning. Ja, fordi det har Mads, det har han faktisk ikke lige i øjeblikket. Han er ansat i et leasingselskab, så de skifter jo lidt, ret ofte. Ikke? Ja. Men han bor inde i centrum af København, og så er det faktisk ret bøvlet ikke at have en elbil. Nu skal man jo betale for at parkere derinde, men i lang tid... Er det startet? Ja, okay. Det startede her ved 1. januar. Det er jo også mange argumenter, jeg har hørt fra folk sige, at jeg holder gratis i København. Ja. Jeg tænkte, hvor længe holder de? Ja, det holdt til 1. januar. Ja. Så er det slut nu. Ja. Men det er noget billigere at holde derinde med en elbil, end med en, altså hvis man har beboertilladelse. Ikke? Ja. Ja. Nej, men det vil sige bare, at forleden dag, så mødte jeg en læge, og straks... Det gør vi alle sammen løbende. Ja, men det her var privat. Nå, okay. Det var privat, men, eller rettere sagt, det var faktisk til et bilevent. Okay. Men ikke desto mindre en læge, som var der ikke i sin egenskab af læge, men i sin egenskab af bilinteresseret. Okay. Og jeg tænker jo straks, der var også en eller anden lille ting, jeg lige skulle have snakket med en læge om. Og så tænker jeg nok, ej, det synes han sgu nok ikke er fedt, fordi det er der nok rigtig mange mennesker, der gør med ham. Så det undlod jeg. Undskyld, jeg får bare sådan et billede. Hey læge, jeg har et problem med en hemoride heromme. Hvad kan det være? Bare lidt hurtigt bud. Sorry, det var bare lige, det faldt mig ind. Ja, men jeg har bare hørt, at sådan noget gider læger, ikke vel? Fordi de snakker altid. Men sådan, jeg har det på ingen måde sådan. Ja, for alle vil jo spørge dig om biler. Og det er fedt. Ja. Altså, jeg synes, det er fedt. Ja. Og på kontoret er vi jo en del af det, der hedder Bonjer, så på Bilmagasinet sidder vi 7 mand. Ja. Men der er 260 mand i huset, ikke? Ja. Og når de skal alle sammen finde ud af, hvad de skal gøre med biler, og især hele det her elbilshow, jamen så kommer de ned til os og står og undskylder og sådan noget. Jeg synes, det er fedt. Eller det gør vi faktisk alle sammen. Og vi synes, det er sjovt, hvad er de kørselsbehov, og hvad kan du lade der, hvor du bor, eller hvor langt kører du hver dag, og skal det være, og hvad synes du om det? Og så vil jeg... den kan du ikke lide. Nej, men det er... Sådan er det hele tiden, og jeg synes, jeg kan ikke huske, at jeg nogensinde er blevet træt af at snakke om biler. Nej. Og det rækker virkelig langt tilbage. Ja, hvornår startede det? Ja, altså, for mig startede det jo simpelthen fra, da jeg kunne læse. Mor, som var folkeskolelærer, hun syntes, at det skulle være underholdende at læse, så derfor så købte hun Anders Sandbladet til mig, og det gad jeg faktisk ikke rigtig læse. Og så en dag, så fangede hun mig i at stå over ved magasinerne og bladre i et bilblad, som 8-årig, vil jeg tro. Vildt. Og så købte hun det, og så har jeg bare været hooked på det lige siden.
Og det var det, der kickstartede. Det var et magasin til 8 kroner i 1972. Ja. Et eller andet, eller sådan noget eller andet. Og det, som jeg hæftede mig helt vildt ved, det var jo, at deres testkører dengang, han hedder, for han lever endnu, Rogers Søgaard. Okay. Han var min store helt. Når han testede jo biler, dengang havde man biler til test i en måned. Okay. Altså han havde dem simpelthen til test i en måned. Gud, det var faktisk mere seriøst end i dag. Ja, det var det i høj grad. Altså ja, det gør altså, vi jo slet ikke i dag. Nu ved jeg ikke, om jeg får sådan en slag, nu lige at dig taler, men jeg har sådan lidt, jeg har lidt svært ved folk, der låner en bil en dag eller sådan noget, og så sidder de og laver en anmeldelse. Så bliver jeg så nødt til at sige, jeg synes jo, det er lidt, jeg har haft en bil i 5 år, nu skal jeg lave en anmeldelse af, hvad den kan, ikke? Ja, men det bare, jeg bare sige, at produktionen bliver forholdsvis begrænset. Det tænker jeg Nå, sorry. Ja, men, nej, men så jeg drømte om at blive ro og søgård. Ja. Og jeg har simpelthen fået ro som ven. Okay. Han stoppede jo på det, der hed Bil Motorsport dengang, som var det blad, min mor købte til mig. Ja. Og på et tidspunkt startede vi jo så bilmagasinet og blev konkurrent til Bil Motorsport. Og på et tidspunkt, da Roers gik på pension, så blev jeg tilbudt hans job. Og der var jeg virkelig, virkelig i svære overvejelser, fordi det var jo ligesom det var net. Drømmen, jo. Det var drømmen. Ja. Men jeg valgte at blive på bilmagasinet, og 3-4 år senere overtog bilmagasinet Bil Motorsport. Okay. Så jeg var nok ind samme sted. Så teoretisk så har du hans job nu? Teoretisk har jeg hans job nu, ja. Så gik det alligevel i opfyldelse? Ja, men der er ingen, der skal være i tvivl om, at jeg er 100% bevidst om, at jeg har verdens fedeste job. Ja. Altså, hvis man interesserer sig for biler, og i øvrigt godt kan lide at skrive på dansk, så har jeg verdens bedste job. Ja. Og det er jeg 100% bevidst om, og jeg er meget, meget taknemmelig for det. Ja. Og forsøger hver dag at gøre mig fortjent til det. Og men det er nok også det, man kan mærke på dig, jo, ikke? Det er derfor, du er så engageret, ikke? Det er i hvert fald ikke noget, jeg behøver at påtage mig. Nej. Altså, det er en drøm, jeg udlever stadigvæk. Ja. Og så du må lige nive dig i armen en gang, men lige for at se, at det her er virkelig rigtigt. Ja. Og der vil jeg gerne understrege, at jo, det er jo sindssygt fedt at køre Porsche og Ferrari og sådan noget, men jeg synes, det er næsten lige så fedt, når der kommer nogle andre biler, som sådan virkelig flytter begrebet, altså som på den ene eller den anden måde gør, at det bliver mere interessant, eller at flere får mulighed for at gøre noget, eller at den kan gøre noget for mig, som jeg ikke kunne før, eller i det hele taget al ny teknik. Ja. Så det behøver ikke at være en Ferrari til mange millioner kroner. Men det er vel, når du først har prøvet 10 af dem, så er det vel også bare det samme, ikke? Nej, det synes jeg ikke. Ja, det, sådan har jeg aldrig haft det. Jeg glæder mig hver gang. Altså, til de har fundet på noget nyt. Jamen også fordi, det er jo en fed oplevelse at prøve den nye Ferrari. Altså, det er det. Ja, det har jeg ikke prøvet, så jeg kan ikke udtænke mig. Men, tænker jeg. Den nye Audi R8, for eksempel. Ja, den har jeg heller ikke prøvet. Den har jeg heller ikke prøvet. Nej, jeg har kun prøvet min egen, faktisk. Ja, det var faktisk ret svært at få lov at prøvekøre sådan en bil, når man var over for at købe den. Ja. Det er der ikke mange, der giver lov til. Nej, der er der noget forbehold omkring. Ja. Jeg vil sige, bare den, jeg købte, inden jeg endte med at købe det, altså det var lige før, jeg vil gerne lige have en prøvetur, inden jeg signer under på papiret. Ja. Nå. Jamen, så måtte vi ud og køre en tur, ikke? Hallo, man, jeg køber en bil, jeg vil gerne lige. Nå, sorry. Jamen, sådan er det. Ja. Denne podcast er altid på udkig efter nye sponsorer, så kunne det have din interesse for dig eller din virksomhed, så skriv endelig til os på theflybyman@gmail.com, og lad os se, om vi kan finde et samarbejde, der gavner os begge. Ja, Nej, altså, det er også bare for at sige, at nej, jeg er sgu ikke træt af det. Jeg glæder mig, og så kan det godt være, at altså, det er jo ikke. Solen skinner ikke hver dag, når man stopper om morgenen, men altså, som udgangspunkt, så glæder jeg mig til at prøve en ny bil. I den her uge kører jeg en BUD. Ja, interessant. Ja, lige præcis. Hvad er det for noget? Ja. Og hvor skal den hen, og hvad kan den? Og den er 100% el. Det må man sige. Ja. De har ikke andet. Og hvad, jeg har da set nogle. Jeg kigger ikke i bilanmeldelser på elbiler, men jeg har da set lige den der. Den får der nogle meget gode anmeldelser, eller mig, der har misforstået noget. Nej, altså BUD er jo kommet et forholdsvis stort program allerede, og der er ikke nogen af dem, der sælger noget. Okay. Men nu går det måske lidt bedre med den nye lille Dolphin, fordi den er ret billig. Okay. Den her, det er en direkte Tesla 3-konkurrent. Okay. Den er bare lidt fastere i undervognen og lidt hurtigere. Okay. Og det er jo ikke dårligt. Nej. Så den er meget sjov, kan man sige. Det er stadig ikke gået sådan bare en elbil, men er en elbil at være, så er den faktisk fin. Men det her med Tesla, der hele tiden sætter priserne ned, det må da gøre et eller andet. Helt vildt.
Ja. Det er vanvittigt. Det er, men altså, de koster snart ikke noget mere. Nej, og det er jo ødelægger. Nu ser jeg, det er jo kommer an på, hvor man ser det fra. Men det disrupter jo hele markedet. Ja. Så hvis du skal ud og have en elbil i dag, Thomas. Det vil jeg ikke ture. Nej, fordi hvad fanden koster den? Den er sikkert billigere i morgen. Det er det. Ja. Og så har du tabt penge, fordi du købte den i dag. Og det er der jo mange, der har allerede. Vildt mange. Vildt mange. Ja, men de første Tesla, bliver de overhovedet solgt? Jeg synes, der er rigtig mange til salg, og de brugte der. Ja, der er virkelig mange til salg. For de har jo været meget dyre, tænker jeg. Ja. Og så nu er de jo blevet billigere at købe ny. Altså hvis du købte en Tesla Y, da den kom frem, så er den omkring 150, og du ikke købte den billigste model. Ja. Så er den jo 150.000 billigere fra ny. Det er vanvittigt. Dag. Helt vanvittigt. Det er, godt altså, med ikke at bilforhandle. De har også mistet rigtig, rigtig meget. Ja. Eller i hvert fald dem, der handler med den slags. Ja. Jamen det er, det gælder jo alle, ikke? Fordi det smitter jo af på hele. Det er jo klart. Hele, for så kører man jo det der billigste, man bliver jo ved med at købe Tesla, hvis det er det billigste. Nu har de jo også ligesom meget godt brand. Ja. Under så hvis du står der, og det kan godt være, at du ikke lige tænkte på en Tesla, hvis du er ude og kigge på en BMW 3-serie, ikke? Men hvis BMW'en er 100.000 billigere, og så er man i hvert fald nødt til at lige tænke, nå, okay. 100.000 er meget. Det er meget, ikke? Ja. Så det er et vanvittigt spændende og udfordrende marked lige i øjeblikket, og det er jo også derfor, at privatleasing er voldsomt i fremgang i øjeblikket. Det er simpelthen, fordi folk er bange for, hvor det her skal ende. Ja, det kan jeg forstå. Så hvis man leaser sin bil, jamen, så kan man slippe ud af kontrakten i hvert fald om et år, og man ved, hvad det har kostet til den tid, ikke? Jeg snakkede jo faktisk med en for ikke så lang tid siden, der havde en, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, elbil. Han har tabt 150.000 på halvandet år. Ja. Og så kommer jeg til at sige på de sociale medier, I skal bare vide, at det har det ikke kostet mig at køre Audi R8 i den periode. Nej. Jeg har slet ikke haft det værditab, og selv med leasing alt inkluderet, har det ikke kostet i nærheden af de penge. Men der kan jeg varmt anbefale Ferrari, Thomas. Nå. Ja. Så skal jeg en Ferrari. Ja. Altså, kan du låne en, jeg kan låne? Eller hvordan, så jeg lige kan prøve? Ja. Nej, men det er jo rigtig nok. De går altså, opad, jo, ikke? Altså. Ja, det man kan sige, at der er mange, hvis du køber en klassisk bil eller sådan noget, så taber de jo ikke værdi. Ja, F40'en, det var jo helt vanvittigt, hvad den har steget jo. Hvis du kunne have taget kviklån til at købe den, for du selv vil rente, så har du stadig ikke tjent penge. Ja. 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 Men bliver det ved? Tror du, at det der med, hvis man kører klassiske biler, bliver ved? Nu ved jeg godt, nu sprang vi lige lidt langt væk fra BUD'en, du er ude at køre i nu til investeringen. Ja, lad os endelig gøre det. Ja, der skal vi ikke fra elbilerne igen. Ja. Tror du, det bliver ved? Jeg vil sige det sådan, jeg kan ikke se, hvorfor det ikke skulle blive ved. Fordi vi er jo stadigvæk, elbilerne kommer til at overtage det hele, og det behøver jeg ikke. Det er sikker? Ja, af den simple grund, at det er politisk vedtaget. Men er det ikke kun Danmark så? Nej. Måske Europa? Nej, det er Europa. Okay. Og det er jo ikke bare vedtaget i Danmark og i hele Europa. De der bilproducenter, der skal sælge biler i Europa, de får jo straf, de får jo bøder, hvis ikke de gør det. Ja. Så det er jo derfor, der er en voldsom overkapacitet af nye eller nyere brugte elbiler i øjeblikket. Det er jo simpelthen fordi, at producenterne, ja, der er mange ting, der er i spil, der er jo også alle de nye kinesere. Ja. Men en af dem tingene er jo, at de europæiske bilproducenter, de får jo bøder, hvis deres samlede bilpark udleder for meget CO2. Jeg kunne huske, jeg så AMG jo, hvis de ville køre den der 8 eller V8-motor, når de skulle betale 75.000 per bil. Ja. Men det endte de der med at gøre alligevel. Ja, men det er jo så bare et spørgsmål om, hvem der betaler de 75.000. Ja, det gør du, hvis du skal ned og købe den. Ja, præcis. Ja. Men det gør bare, at bilproducenterne har rigtig travlt med at pushe elbiler ud på markedet, og de pusher mere, end der er afsætning for i øjeblikket, og derfor er der en voldsom overkapacitet, så falder priserne, udbud og efterspørgsel. Tesla tager konsekvensen helt firkantet og siger, de er proaktive. Ja. De har konstateret, tror jeg egentlig ikke, det er så meget i Europa, de har handlet efter med de prisnedsættelser, de har haft indtil nu, men ikke desto mindre. De har bare gjort det, som alle i bilbranchen ved, man aldrig må gøre. Ja. Men alle i bilbranchen bliver nødt til at følge med på den ene eller den anden måde, ikke? Jeg hørte, at Ford i USA jo havde stoppet elbilproduktionen. De har lavet den der F-150, den nye, der skulle ligesom være deres flagskib, og måtte trække det tilbage og stoppe det, fordi de ikke kan tjene penge. Der er jo generelt en afmatning. Altså, der er jo, De gode gamle, de kan ikke følge med. Nej, altså der er en afmatning. Altså, der er jo en overproduktion af elbiler, og forudsigelserne af, hvor stor penetreringen ville blive, altså hvor mange man kunne sælge, er også... har heller ikke stået mål med det, man sagde. Så der er en overproduktion, der er også en mindre efterspørgsel. Ja. Og alle de store producenter er i gang med ligesom at
ribbesejlene. Ja, ja, ribbesejlene i forhold til, hvor voldsomt kraft de putter i deres elbilsatsninger. Ikke? Folkevogn havde planer om at bygge 6 nye batterifabrikker, nu har de foreløbig udskudt de 2 af dem, og formentlig også den tredje, og Jaguar har udskudt sine planer om total elektrificering, også med i hvert fald et år og så videre, for lige at se, om det gik meget godt for dem med nogle af hybriderne og så videre. Ikke? Så. Ja, det er meget interessant at se, at... Men jeg tror også, jeg tror faktisk helt gået tilbage til, jeg kan huske en gang, de snakker om, i 15 skulle være road pricing, fordi der mente man, at man havde så mange elbiler, så man ikke tjente penge på alle de der benzinafgifter, så skulle det udlignes. Men det, sådan blev det jo heller ikke. Men hvad med, altså jeg hører Toyota jo laver hybrid og vandmotor og alle de der ting, de begynder at eksperimentere med. Jeg så, hvor det hydrogen eller en eller anden amerikaner har fundet på en V8-motor, der får til at køre med, så den udleder vand i stedet for noget andet. Altså, det er sådan, altså folk er jo virkelig blevet kreative. Ja. Men tror du på, at jeg ser nogen som Toyota kigger på vand, spaltning af vand og det der? Altså, ja, Toyota er jo altså brintbiler. Ja, og brintbiler og alt det der. Så tror du ikke, at det kommer til? Eller bliver det så ude for Europa, fordi vi er fokuseret på el? Nej, jeg tror ikke, at brint det har en fremtid sådan helt i bred forstand. Det, brint har en fremtid i nogen sammenhæng, men ikke til personbiler. Og det har det ikke. I Europa igen, der har man simpelthen bare... Vi kan se, der er lovgivet omkring det der. Ja. Og brint, det bliver forbeholdt lastbiler og anden tung trafik, og måske også fly og så videre. Okay. Men det er ikke meningen, at vi skal køre i det, og det lovgiver man jo bare om. Ja, og så hænger vi på den, kan man sige. Når vi ikke kan, så kan vi jo ikke. Og det betyder så også, at der er ikke så store penge i at udvikle brintpersonbiler, så bilproducenterne har heller ikke så travlt med at gøre det. Derfor kunne de jo godt gøre det i andre lande. Udfordringen med brint er, at det er et forholdsvis dyrt brændstof at producere. Okay. Der koster rigtig meget energi at producere brint. Ja, og hvis det så ikke kommer op i de store skalaer, så hænger det jo ikke sammen alligevel. Nej, plus at det sådan rent energimæssigt, så er det en rigtig dårlig udnyttelse af brint at bruge det i en personbil, ikke? Hvor man kan sige, at jeg tror, det er, man taler om en udnyttelsesgrad på 30, ikke? Hvor en elbil udnytter energien 90 eller noget af den stil. Ikke? Så det, og en benzin er 20 eller noget? Nej, det er lidt mere. Er det det? Ja, det tror jeg, det er op imod en... Ja, det tør jeg ikke sige, men det er mere, mere end brint i hvert fald. Nå, det er mere end brint. Ja, fordi der går rigtig meget energi til at producere brinten, ikke? Ja, så benzin er billigere at producere, bruger mindre energi til det samlede billede. Okay, interessant. Ja, så jeg tror ikke rigtig på brint. Okay. Og jeg tror også, at årsagerne til, at man vil vælge brint, som jo typisk er det her med, at jeg gider ikke at vente på, at bilen skal lade, det overvinder vi i løbet af en forholdsvis kort årrække. Ja, det tror jeg. Okay. Det er der sker noget. Ja, altså, det tror jeg er en nøgle. Ja. Til sådan en som mig også. Ja. Men vi har jo lang tid sammen, og jeg har hørt, nej, men vi venter lige på elbilen, der kan køre 1000 km på en opladning, når den kommer. Det er ikke så vigtigt. Den er ikke lige om hjørnet. Nej. Altså, det kommer til at tage noget tid, inden den der. Der skal bare flere batterier jo. Ja, og så bliver den tungere. Ja. Og større. Ja, så kører den langsommere. Og kører langsommere, og kan så heller... Så kan den ingenting alligevel. Så kan den ikke køre 1000 alligevel. Nej. Men biler, der kan lade rigtig hurtigt, det er til gengæld noget, vi kan forstå, og det sker der en hel masse med i øjeblikket, ikke? Jo. Elbilerne går fra det, der hedder 400 volts teknologi til 800 volts teknologi, og så kan de lade med helt op til, nu tror jeg, men pokker var det, der er lige nogen, der har lanceret, det var NIO, der har lanceret en, som kan lade med 600, hvis der så i øvrigt var en ladestation. Ja, det er så næste problem. Så kan man ikke bruge de gamle ladestationer. Nej, så skal man nogle nye. Men den kunne lade med 600 kilowatt, ikke? Ja. Og så er vi altså op og lade noget, der hedder 20, 25, 30 kilometer i minuttet. Og så bliver det til noget, ikke? Så har du lavet din bil fuldstændig op på et kvarter og sådan noget. Det er da forfærdeligt. Så skal vi til at nye ladestander igen. Yeah, og så skal vi til at adoptere om den ene type eller den anden. Yeah. Ved du, jeg venter med at købe elbil. Yeah. Den eneste elbil, jeg er en lille bitte smule lun på, det er en ID. Boss. Men det var fordi den ligner sådan en gammel folkevognsgruppe, og den er tilpas grim til at synes, den er fed. Yeah. Jeg er heller ikke en elbil. Nej. Nej, jeg skal ikke. Nej, for mit vedkommende er det ikke et principielt spørgsmål, og det kunne da godt være, at der opstod en situation, hvor jeg ville gøre det. Altså, det er jo sådan i dag... Det er rent økonomisk, ikke? Rent økonomisk er det jo sådan, at den er favoriseret. Ja. Så hvis man har et stort kørselsbehov, altså i hvert fald mere end... selv med et lille kørselsbehov, så er det bare billigere jo. Jeg har jo siddet og set andre YouTuber, der anmelder biler, især elbiler. Den ene siger på et tidspunkt, at... Når du kigger i et Excel-ark, så er en elbil jo bare det eneste rigtige, og det slog mig den der. Det er lige præcis, hvis det er økonomisk og sådan nogle ting, så er en elbil, men hvis du har følelse og passion, så bliver jeg bare nødt til at sige, det
det passer ikke sammen. Det gør det ikke. Nej, er du enig? Ja. Det er jeg glad for. Det er fuldstændig det er enig. Bare noget helt andet, altså. Og det er jo fordi, at det er jo fordi, at lyden er en del af det. Ja. Altså, hvis ikke man, og for den sags skyld, rystelserne, selvom vi gør alt muligt for, at den ikke skal ryste i en bil, så, eller hele oplevelsen af mekanikken, ikke? Det er jo en del af at, have begejstring med. Altså, det får du aldrig en elbil. Nej. Det, men som transportmiddel og økonomisk og køre korte ture og alt det der, det er god mening. Har du et sted, hvor du kan have en ladestander, hvis du ikke bor i lejlighed og sådan ting, så er det fint. Men altså, jeg hører nogen købe biler, hvor de siger, jeg skal lige over i industrikvarteret hver aften lige have lade den, for ellers jeg kan ikke komme på arbejde i morgen, så skal du sidde derovre i 20 minutter. Typisk er der en McDonald's i nærheden, så går de ind og spiser, og så bliver de tykke ligesom mig. Ikke? Altså, det er bare en dårlig... Altså, jeg kan godt se, der er... så længe du ikke har en passion, du bare skal have et køretøj, så kan jeg sagtens forstå det. Mm. Miljømæssigt, jeg tror ikke på, at det er miljømæssigt korrekt i Danmark. Det er bare min holdning, og det, jeg baserer bare på, at vi ikke har atomkraft. Hvis jeg har haft atomkraft, så har jeg accepteret det. Mm. Men i og med, at vi brænder halm af og kalder os CO2-neutral for... Yeah. Og så siger folk, jamen vi har vindmøller, jo, men det har vi ikke hele tiden. Nej, altså, men jeg tænker over det sådan lidt mere pragmatisk. Jeg tænker, at det er meget godt, at vi ikke alle sammen skal bruge den der benzin, jeg gerne vil bruge. Ja. Så er det meget godt, at vi får det fordelt lidt ud på nogle forskellige andre energikilder. Ikke? Ja. Om det så er grønt eller ikke grønt, jeg tror, at der er i hvert fald på sigt nogle grønne muligheder i, at vi kører på el uden, altså at det bliver produceret på en mere fornuftig måde. Ikke? Altså, vi får jo men sådan, det tror jeg også, vi kommer til. Yeah. Og når solen skinner eller blæser, er det jo fint nok, så får vi en masse el. Men jeg er heller ikke på nogen måde religiøs omkring det. Jeg nogle gange så bliver sådan fanget lidt i, at når alle siger det samme hele tiden, og hele tiden slår dig i hovedet med, at de har ret, så bør man være skeptisk. Ja. Så det er jeg, uden jo at lige at have noget at have det i. Jeg fandt endnu et argument. Jeg kender en, der arbejder på en skrotplads, og de havde jo batterier, de skulle af med. Det kan man i Stockholm, der har de noget, der recycler de der elbilsbatterier. Det er super godt. Problemet er bare, at når den skulle til Stockholm, så ville transportøren kun køre med et batteri ad gangen, fordi han var bange for, at der blev brændt. Så det kostede 24.000 at køre den over. Så tænker jeg, er der nogen, der tager det med i CO2-regnskabet? Er det endnu en, vi kan putte på, at en bil skal køres med en ikke-elbil, til Stockholm for at få genanvendt batteriet, ikke? Kan du se det? Altså, jeg tror, alle de der parametre, dem har man ikke med. Den der historie lavede vi faktisk på bilmagasin.dk. Gjorde I det? Ja, og prøvede at forfølge den op til, er det rigtigt? Interessant. Og det er jo rigtigt, at når en elbil kører ind på en færge, så er det en bil. Ja. Men hvis en lastbil kører ind med et elbilbatteri på ladet, så er det farlig gods. Ja, der er noget helt galt. Og det, eller hvad? Ja, det, altså, men det er det. Ja. At det så heller ikke er specielt. Altså, de har jo meget farlig gods på færgen, kan man sige. Alt muligt andet, som vi andre. Altså, benzin er jo også farlig gods, kan man sige. Det brænder rimelig godt. Det brænder rimelig godt. Det er faktisk nogen, der gør det hele tiden, kan man sige. Og elfærgen oppe i Helsingør, den er jo selv en brandbombe, hvis der går ind i batterierne. Også så. Det? Ja. Så bryder. Ja, men det er interessant, det er bare sådan et par meter mere, der kom med i hele den her diskussion. Ja. Mikkel, jeg bliver nødt til at spørge dig, hvad var din første drømmebil? Dengang du var barn, da du sad og kiggede det der blad der. Hvad var det, du tænkte på? Men det ved jeg faktisk ret klart. Okay. Jeg har aldrig haft nogen plakater hængende på væggen. Altså, det er lidt underligt. Ja, og der hang heller ikke nogen. Der hang ingen plakater på væggen. Men har du skråvæg? Ja. Det er derfor. Skråvæg, ja. Ja, måske er det derfor. Ja. Nej, jeg tror, det var fordi, at det der var på væggene, det var sådan nogle paneler, der ved, som var sådan noget falsk træ. Så hvis man satte tape på, så røg det falske træ af, tror jeg. Nå. Ja. Men trods alt var det ikke Hessian. Nej. Nej, det var lige efter Hessian. Ja. Ja. Jeg har bare altid været vild med Ferrari. Ja. Altså, det er jeg bare. Ja. Og det er der ikke nogen fornuftig forklaring på, og efter jeg har kørt rigtig mange af dem, og rigtig mange af konkurrenterne, så kan jeg også konstatere, at det er langt fra den fedeste bil i verden, eller den bedste bil i verden. Der findes mange andre rigtig, rigtig fede biler. Men det er historien. Det er historien. Det er det hele pakken. Ja, og så er det jo det der med, at da jeg lå og lege nede på rygertæppet, så var det en rød Ferrari. Ja. Så det er historien, og det er fortællingen, og det er oplevelsen, og det er hele mærket, og alle de oplevelser, jeg så sidenhen har fået lov til at fylde på med Ferrari. Så Ferrari, det står bare for mig som det er bare mærket, ikke? Ja. Og har jo altid vidst, at sådan en fik jeg aldrig råd til selv. Nej.
Men så gjorde jeg. Ja, og så gjorde du alligevel. Så gjorde jeg det alligevel, ja. eller valgte. Ja, det er en prioritering lige præcis. Ja. Den har vi snakket mange på podcasten, der med. Det er en prioritering, hvad man vil. Vil du have et stort sommerhus, eller vil du have en fed bil? Ja. Koster stort set det samme. Ja. Og jeg plejer at sige, altså da alle mine børn var ude af institutioner, så havde jeg faktisk råd til i hvert fald noget af en Ferrari. Ja, det er faktisk rigtigt. Når du siger det, når jeg tænker på, hvad jeg betalte for mine børn i institutionen, det kostede faktisk mere end Audi gør. Jeg havde tre. Ja, og du havde tre, ja. Ja, ja, så det var både... Ja. Passer ikke helt. Men da de ligesom og sådan noget, så aftalte jeg med min kone, at det skulle prøves. Ja. Og så havde jeg måske også sådan en forhåbning om, at det måske kunne blive til en god investering. Men indledningsvis, så købte vi den for at køre i den. Ja. Og det gjorde vi så. Og det var fantastisk. Mit spørgsmål er til dig. Hvad gik der galt med den farve der? Ja. Yeah. Skulle den ikke have været rød? Jo. Det skulle. Det var jo sådan en, jeg legede med nede på rygertæppet. Så det er du ret i. Ja. Det skal lige siges. Det er en Ferrari 360. 360. En sort 360 Spider fra 2003. Ja. Ja. Jo, skulle jo nok. Ja, altså men du kan få den rappet endnu. Ja, men så kommer der så et bad standing, hvis du rapper den røde. Nej, det går sgu ikke. Det kan du ikke. Men der er også en ting, som fordi jeg har været på bilmagasinet siden 91, ikke? Ja. Så jeg var jo til nybilspræsentationen af den her bil. Ja. I 99, tror jeg faktisk det var. Ja. Og den havde jo fået Formel 1 gearet. Ja. Og de var jo sindssygt stolte af deres F1-gear. Ja. Og jeg konstaterede bare lynhurtigt, at det var fandme træls at køre med. Ja. Fordi det var så langsomt, så man sad jo der og vippede i sædet, fordi bilen den ligesom skiftede gear så langsomt, så den mistede sin trækkraft, og så tog den fat igen. Ikke? Ja. Så det var et møggear. Ja. Det var bare et... Det virkede ikke så fedt, som det lød. Nej, det gjorde det bare ikke. Man ville gerne have Formel 1-gear, men det virkede bare ikke på nogen måde som Formel 1. Og så... fik jeg jo den her Ferrari, som har Formel 1-gear, eller F1-gear, altså 360 Spider F1. Ja. Altså, men var det ikke også det mest solgt af dem? Jeg synes, alle hedder F1. Meget mere solgt, jo. Ja. Og derfor så er de manuelle jo også meget, altså de er 100.000 mere værd. Det er samme med Audi'erne, A8'erne. Ja. Manuelgear er dyre, og det var kostet ekstra for automatgear. Ja. Ja. Men da jeg så fik min egen bil, så har jeg jo lært nu, at det hører til den. Ja. Og det ligesom er en del af oplevelsen, at den har det her gear. Ja. Og nu vil jeg sgu ikke have en manuel, fordi nu er det ligesom den model, hører det gear til. Ja. Så nu har jeg ligesom affundet mig med det, og synes, det er en del af oplevelsen at køre i den, at den har Formel 1 gearet. Men den har sådan nogle store skiftepaler bag rattet, og dem bruger jeg så. Altså, jeg sidder ikke og venter på, at den skal skifte gear. Jeg sidder selv og trækker i den, og får ligesom oplevelsen af det. Og det er en del af det. Ja. Så det er ligesom blevet en del af aktivet nu. Det skal være den. Det skal være den. Ja. Og så var den altså tilfældigvis sort, og det var lidt det, jeg ville sige. Ja. Det var så den, jeg lærte at elske. Ja. Og jeg undskylder jo så med, at min model har jo racersteder. Ja, jeg skulle til sådan, har et specielt sæde. Ja, og de er meget usædvanlige i den model. De blev jo nærmest standard i efterfølgeren. Okay. Men i den model er de ret usædvanlige. Og de har jo også en formue, som er at sætte flueben med de der sæder, ikke? Det er sjovt, fordi kender du ham, der hedder Radar Rosser? Nej. En englænder, som laver YouTube udelukkende om Ferrari, og hans vinkel er altid, hvordan kan jeg gøre det billigst muligt? Okay. Han har mange, men køber dem og bygger dem selv om, eller renoverer dem selv, og laver det hele selv. Ja. Og alt det der, som koster 200.000 at få repareret for Ferrari, det reparerer han selv for 2.000 eller sådan noget. Ikke? Okay. Kan selv finde ud af at lave... Han burde jeg kende, mand. Ja. Ja, jeg kan jo google ham bagefter. Han har renoveret rigtig mange, og han er kendt, fordi han er en... Han har en Ferrari Testarossa Cabriolet, og den findes jo ikke. Den lavede Cabriolet? Nej, det er den ikke. Nå, og så meget ved jeg ikke om det, men det tænkte jeg, det havde jeg aldrig hørt om, der var lavet Cabriolet. Den findes ikke, men der er så en eller anden mand i USA, der har lavet den selv, og han har så købt den, og indledningsvis ville han jo lave en rigtig, altså bygge den tilbage, men finder så ud af, at det er sgu da egentlig meget fedt. Så nu har han så bevaret den fuldstændig, som den står, og den ligner en udskidt æblegrød. Den er fuld af alle de dårlige løsninger, som den første ejer har lavet ved at selv skære taget af den. Den er fuld af rustpletter og alt sådan noget.
Men mekanikken er fuldstændig i spidsen, fordi det laver han selv. Så han kører med rådsplitter på en Ferrari? Fuldstændig vanvittig. Og derfor hedder den Rata Rosa, hans kanal. Ej, hvor sjovt. Ja. Nå, men ham lavede jeg en historie om. Ja. Og så kontaktede jeg ham, og så falder vi i snak, og han spørger, nå, hvad kører den om? Jeg har den her Ferrari. Jeg siger, nå, det er en 33 Spider, og så med sportsbole. Do you want to sell him? Sagde han straks. Ja. Fordi han skulle, stolene alene, ja. Dem ville han give 100.000 stykket for. Er det rigtigt? Og, så er en god investering nu? Ja. Ja. Altså, jeg kunne bare sælge det lige før stolen. Sælge en reservedel, det er jo mere værre. Ja. Ja. Ja, for han var i gang med at lave en kopi af en skuderia. Okay. Så skulle han bruge stolen og sådan. Ja. Nå. Skuderia er en fed bil. Ja. Nå, måske. Ja, så altså, man kan de sorte sæder passer jo perfekt til en sort bil. Ja, så ja. Derfor endte det med at blive sådan en. Men i bund og grund var det jo rigtig meget et spørgsmål om, hvad jeg havde råd til. Ja, det er det altid. Hvis jeg havde råd til noget mere, så ville jeg have en 458, men det havde jeg jo ikke råd til. Vælte det? Ja. Er det en ultimativ Ferrari? For mig stadigvæk, ja. Ja, den altså, også. Og det er fordi, at 488 er den, der kommer med turbo, ikke? Ja. Ja, så det her det er ikke den rå lyd, der kommer ud. Det er den sidste suge, ikke? Og det er, ja. Og det er jo, der vil jeg sige... Den er også flot. Ja, og min har, ja, den også. Og min har lyden. Ja, det har den. Og den tager fandme 8.500 omdrejninger. Ja. Og jeg har kørt den ud til 8.500 omdrejninger for at få det hele med hver gang. Ja. Og det har 458'eren også, ikke? Ja. Og Freja er jo meget opmærksom på, at alle de biler, de har lavet sidenhen, også skal have en god lyd. Ja. Men den der er bare god, fordi det er den fra bunden af. Den er flot også. Ja. Det er virkelig. Ja. Nå, så om et par år. Ja, fordi nu har jeg jo så købt det der sommerhus. Som nå, du ja, så nu har du ændret prioriteringen igen. Så hænger jeg jo på. Hvordan havnede du der? Ja. Det klipper vi altså lige ud med, for ellers kan jeg godt være, ja, du ryger. Vi har jo nogen med, der sidder og drømmer om biler. Ja, ja, men nu købte jeg så det, ja. Nå, men så tilbage til, det var din drømmebil. Hvad fanden var din første rigtige bil, du så rigtig købte? Der var din egen. Ja, det var en Fiat. Der må jeg have mange af. Den første var en Fiat 127. Og det er næsten også Ferrari. Ja, det var det. Det var det, det var. De ejede ikke Ferrari dengang, vel? Da du... Nej, ikke på det tidspunkt. Nej. Men jeg synes jo, at det, som Fiat kunne dengang, det var, at de kunne lave små billige biler, som kørte godt. Altså, ja. De var jo ikke sportsvogne, nej, men de havde en engagerende kørestil, som jeg synes var fed. Ja. Så jeg havde Fiat 127, Fiat 127, Fiat Uno, Fiat Uno. Og så videre. Der var jeg med... Unoerne, det er jo godt nok små. Ja. Yeah. Har du haft en Uno Turbo så? Nej. Hvorfor har du ikke haft sådan noget? Jamen, det var min drømmebil der, ikke? For det er ikke så længe siden, jeg har været ude at køre i en, faktisk. Er det rigtigt? Ja. Det er jo ikke til at betale mere, tænker jeg. Jo. Er det det? Jo, den her var... Du skal have sådan en stående derhjemme i sort. Ja. Den var lækker. Ja. Den var, jeg tror, den kostede 180.000, og den var fuldstændig renoveret. Det var faktisk nede på Fyn. Okay. Ja. Vildt nok. Men den må også være blevet passet på, hva'? Fordi, nej, den var fuldstændig renoveret. Ja, altså, fordi de forsvinder været, jo, ikke? Altså, karosseriet havde været i rotisserie og var, var fuldstændig... Det var faktisk den, der er på forsiden af Retrovyen, som jeg lige har med til dig. Ja. Fedt. Ja. Men, og den var jo Uno Turbo. Jeg fik min første fartbøde i en Uno Turbo. Gør det. Som jeg havde lånt af en forhandler, hvor de skulle prøve. Det var før vanvidsloven. Ja, det var det. Ellers så har der ikke haft nogen bil mere. Så har forhandlerne ikke haft nogen bil mere. Nej, det havde det ikke. Nej. Så jeg havde ikke nogen Uno Turbo. Nej, men du har haft mange fjatter. Jeg har haft mange fjatter, ikke? Og har haft Alfa? Så er den Uno, der var i det italienske. Nej. Jeg havde mange fjatter. Jeg havde, jeg havde en Fiat 850 Spider, altså den lille, åbne, med hækmotor. Ja. Den er ikke så kendt, men... Hvad med den der 128 Coupé? Ja, det kunne også være. Men, dem havde min far to af. Ja, ja. Dem sad jeg og legede i som barn. Sådan en P3? Det ved jeg ikke, hvad de hed. Jo, jeg kan bare huske, det hed det. Hed det P3? Ja, det tror jeg. Jeg tror aldrig, han fik dem til at køre, fordi de var rustne og skulle lave sig alt, men han havde to. Ja, den er fed. Ja, jeg har ikke set nogen siden. Nå, der er ikke mange af dem. Der var ikke ret ud, fordi den var meget dyr i forhold til en almindelig 128. Ja. Men den var fed. Ja. Og så, så havde jeg jo en Caterham i 10 år, som ligesom var nu... Gik der ræs i den? Nu gik der ræs i den. Nu bliver det ikke mere... Var du aldrig bange for at køre den? Den var jo sindssygt go-kart-agtig. Ja, det er den. Jeg har kun siddet ved siden af en, der kørte over en af de svenske baner over. Ja. Jeg blev køresyg i løbet af 4 splitsekunder. Ja. Det der med, når man ikke selv sidder og styrer, det kan jeg ikke tåle. Og den var højrestyret. Den er faktisk til salg nu igen, tror jeg. Jeg har lige set den til salg. Står over i Aarhus. Okay. Ja, men det er bare ligesom helt tilbage til det handler om. Ja. Altså, rat, motor, bagstræk. Ingen airbags. Ingen airbags, ingen servostyring, ingen servobremser, ingenting. Det var bare råt. Bare råt, ikke? Ja. Ja.
Men altså, hvordan fandt du, på at købe den? Jamen, det var jo fordi, fordi jeg har prøvet den ved forskellige lejligheder, ikke? Og det er bare ligesom, du er helt tilbage til kernen af det at køre bil, ikke? Hvor alting, du kan mærke hvert slag i den, du kan mærke alting bare, du det hele, du kan høre blinkerrelæet. Ja, du sidder jo udenfor, så du kan følge med alt, hvad der sker, ikke? Ja. Så det var lidt tilbage. Og det var en sommerbil, så tænker jeg. Ja, det var det. Altså, jeg havde plader på den øjet rundt, men man kan ikke... Der var faktisk varmeret i. Var der det? Ja, det var der. Det var ekstra styr, men det havde jeg godt se dig komme kørende vinteren i snevejr. Den havde jo... min havde det, der hedder full weather gear, og det er, betyder, at der var en kalesje. Okay. Men den virkede ligesom ikke i regnvejr. Altså, det regnede bare ind. Ja, det er jeg ikke glad til. Det. Nej. Og den har jo... Sidedørene, det er jo bare sådan nogle... ladestørre, som sidder uden på karosseriet, og det betyder, at når man så kører i regnvejr, så bliver der undertryk i kabinen, og så suger den simpelthen vand ind foran hovedet på dig. Ja. Så når man kørte den i regnvejr, så selvom man havde kalesjen på, så fik den våd frontrude på indersiden. På indersiden, det er ikke så godt, fordi væskerne sidder udvendigt. De virker primært udvendigt. Så det var bare fuldstændig håbløst. Men det var fedt, ikke? Altså... Ja, og det var lidt den der oplevelse af, at vi kan køre i alle de her moderne biler, og nu var det så ikke elbiler dengang, men det var jo, så kom der ABS, og så kom alle elektronikken, og alle det her aktive sikkerhedsudstyr, der er i biler i dag. Ikke? Og det der, det er bare ligesom, det var bare at komme tilbage til kernen, og det kunne jeg godt tænke mig igen. Men det kommer nok som el. Nej, men jeg har jo en Mazda pickup. En Mazda B2200 pickup. Nå. Og det er lidt den samme oplevelse. Ja, det må det være. Der kommer jeg hen. Altså, der er jeg ikke i konflikt med nogen hastighedsgrænser nogen steder, fordi den har 70 heste uden turbo. Men det føles stadig farligt. Det føles stadigvæk farligt. Og, og der har jeg også den her oplevelse af, at du kan ligesom høre dieselen blive skudt ind i cylinderen, og høre, at cylinderen siger bang, og du kan høre, at den sender udstødning ud igen. Og du kan føle det hele vejen. Du kan føle det hele vejen. Ja. Ingen servostyring, den har servobremser, men altså, alting er bare... Og den ser rigtig træt og skidt ud udvendig, men kabinen er virkelig flot, og mekanikken fungerer fuldstændig som skal, og der er masser af rust i ladet, der er ikke noget rust i bilen i øvrigt. Så der er også den her oplevelse af at komme ind til kernen af, hvad det er, ikke? Som man er fuldstændig isoleret fra, når man kører i sådan en BYD-scene, som jeg har kørt her. Det er noget helt andet. Men ja, altså, Caterham var du vel på track day? Ja, jeg har aldrig været en stor track day, men... Har du ikke? Nej, og jeg... Er det respekt for, at du kender dig selv, ligesom jeg har det, eller er det fordi... Lidt. Altså, vi kører meget på banen på bladet, men det er jo med test, og så har vi nogle øvelser, og vi ved, at vi skal prøve det der, og vi ved, at vi skal der, og vi skal gøre sådan og sådan og sådan, ikke? Og det gør vi jo meget med alle slags biler, og det er jo fint nok. Men jeg kender mig selv. Jeg skal ikke have mine biler på track day, for jeg ved godt, hvad der sker. Ja. Jeg havner i hegnet, fordi jeg presser den hele tiden, og synes hele tiden, jeg var bedre end lige før, og nu går det godt. Jeg er ikke så god til limits. Ja, jeg har i hvert fald siger vi respekt, fordi det lyder bedre, end at være bange for, ikke? Ja. Men kender os selv for godt. Ja. Men jeg holder meget af at køre små veje, og små landveje med Caterham, og med Fiat'en, og med Ferrari'en, og så videre, ikke? Det synes jeg er super fedt. Gerne køre en udfordrende vej, eller en sjov vej, eller den her vej, jeg lige kender og ved. Hvor du ved, der ikke kommer nogen den anden vej. Ja, eller du kan se det, eller sådan noget. Og der har du også sådan en 2-3 veje, her på Sjælland, hvor jeg bor, ikke? Hvor jeg ved, hvis jeg lige har den der en aften eller sådan noget, så kan vi lige køre derud. Ja, ja. Så er det sjovt. Så er det sjovt. Har du prøvet i Ferrari'en at være på sådan noget tur igennem Europa og bjerge? Ja. Hvordan kom det i stand? Ja, det gjorde jeg bare selv. Du kørte bare afsted? Ja. I sommer var jeg jo, nu har jeg jo en BMW. Ja. Jeg har altid haft en åben bil. Eller i hvert fald, næsten altid haft en åben bil. Kan og, også noget, Ja, det kan jeg godt lide. Ja. Og Ferrari'en var jo også åben, og så nu kører jeg ikke dem, jeg skulle finde på noget andet. Og så besluttede jeg for, at jeg ville have en BMW 135i Cabriolet. Mm. Og så ledte jeg efter den i et par år, og fandt den lige præcis, som den jeg ville have, den skulle være, i Tyskland, for det er snart 3 år siden. Og hentede den hjem, sammen med min søn Mads, som jo var hos, eller er hos Nellemann Leasing, de hjalp mig med at få den hjem, og sørge for, at den bliver tjekket, og alt det der, ikke? Ja. Og det er også fedt.
Ja. Altså, det er jo sådan en, hvor jeg lige... Det er jo en cabriolet, ja. Men jeg starter stadigvæk lige med døren åben, for lige at få de der første 20 sekunder med, hvor spjældet er lukket. Koldstart, ja. Det er også helt andet, hvordan det lyder. Og ja. Den var jeg stadig i sommer, og kørte over stæl jo. Altså, ja, det var bare en kliché. Men det var fedt. Sigtig fedt. Ja. Ja. Jeg har engang haft en BMW Z4. Ja. Og jeg var jo... jeg var sgu ikke til cabriolet-bil, jeg synes, det var underligt noget. Folk kører jo cabriolet hele året. Indtil jeg kørte i Z4'en igennem min skov og hørte fuglene kvidre, så jeg tænkte, fuck, det her, det kan jo bare noget, som jeg aldrig har oplevet før. Faktisk lige nu bare, jeg siger det, ikke? Så sidder jeg for gås ud. Ja, fordi den der oplevelse, det var først der, det ligesom gik op for mig, hvad det er, cabriolet-biler kan. Ikke? Så det var fantastisk. I sommer kørte vi jo ned i Italien, der kørte vi med Calesi nede åben hele tiden. Der skal man passe på, at man ikke bliver solskåret. Ja. Altså, men selv ude på mor, altså, under 130, så går det fint. Ja. Altså, så var det rigtig fedt. Det var en fantastisk tur. Ja. Hvor mange af sådan nogle ture tager du? Ja, men en om året sydpå, ikke? Men altså, jeg holder meget gerne ferie i Danmark, så det bliver mest her i Danmark, vi kører. Der er jo altid dårligt vejr, jo. Nej. Ja. Det er bare mig, der husker sidste år igen, som dårligt vejr. Sidste år var det forfærdeligt. Ja, det var. Men derfor kan man godt køre med Kalesien. Ja, det kan du godt. Det ikke regner i hvert fald, eller hvad? Ja, nej, du kan ikke, når det regner. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg sgu ikke. Har du sådan en, der giver varme i nakken? Og, Nej, fordi det her, den er fra, hvornår er det fra? Den er fra 11. Ja. Det er jo inden 55-motoren, det var den, jeg skulle have. Ja, det var det, der var det vigtige. Manuelles. Ja. Manuel gear, ikke? Og så skulle det være den rigtige farvekombination. Den så hedder... begynder du også at have mange krav lige pludselig. Ja, og det tog også. Så jeg kan godt forstå, at det tager 2 år. Jamen, det gjorde det. Og den må jo heller ikke have kørt for meget, og så skulle den være sikker på, at den ikke havde kørt mere, end de sagde, den havde kørt. Oh ja, det er næste mulighed. Ja. Og så var der noget udstyr, det skulle være den faceliftede model, og der var noget udstyr, der skulle være i den. Og du har også meget lang checklist, så der kan jeg godt forstå, at det er svært at finde den rigtig. Ja, men det var en del af det hele. Det var en del af jagten, altså. Det var sindssygt sjovt. Ja. Det synes jeg er ikke bedre selv, men... Det er jo det der med at bare sidde på mobile, eller biltorvet, eller bilbasen. Timer, bare sidde der og finde, ikke? Der var den. Ja. Og så skal man være klar til at slå til, fordi der går 4 splitsekunder, sådan det er ekstremt dårligt til. Men den her var lige lidt for dyr, okay. Så det passede fint. Så da vi lige fik den brudt ned, så var den, som den skulle være. Hvad farve er den? Den er blå. Klassisk BMW-blå. Den hedder... Ej, det plejer jeg at huske navnet. Men det er også bare nørden der kan huske, hvad farvekoden er. Ja. Den er blå med beige indtræk. Og det skulle den. Altså, det var også et krav. Det er min Supra også. Ja. Den er blå. Ja. Og beige indtræk. Ja. Det siger jeg for, det kan man ikke. Jeg synes faktisk, det virker. Ja, jeg gad i hvert fald ikke have sort indtræk. Det skulle være... Det bliver for varmt. Cognac, eller... Cognac bliver sådan en lille smule tacky, men jeg kan godt lide det. Men beige indtræk, og så... Cognac er blå. Ej, det er måske ikke godt. Ej, cognac virker bedre til en lys bil, ikke? Men. Hvad for nogle biler har du ellers haft i din kollektion? Ja, altså jeg købte det der sommerhus som et lille hus på Bornholm, ja. Hvor jeg kom fra. Og og der skulle jeg have en pick-up. Ja. Altså det skal man have. Skal man have det? Ja, skal man have. Jeg har aldrig haft en pick-up. Er det fordi, jeg ikke har kommet fra Bornholm, eller ikke har sommerhus? Hvad er det, der gør det? Jeg tror, der mangler en lille smule klarsyn, simpelthen. Jeg tror faktisk, den eneste pick-up, jeg sådan rigtig kunne være interesseret i, det er den der fra Fast and Furious, den røde, han kører rundt i, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, F... Er det også... F-150. Det hedder de alle sammen, ikke? Ja. Det er lidt svært at sige F-150, for det... Det hedder de alle sammen. Det er bredt. Ja. Nå. Altså, jeg har et eller andet med pick-up'er, fordi at det er det der med, at man kan bruge den til det, den er bygget til, ikke? Og det kniver nogle gange med Ferrari'en, ikke? Fordi man kan ikke... Den er bygget til at køre rundt, så det kan du finde. Men det er bare så voldsomt, så man kommer aldrig ud på grænserne, ikke? Hvorimod sådan en pick-up, det er bare noget med at smide lort op i ladet, og køre ned med det, aflevere det, og bare noget nyt op og løn, så det synes jeg er fedt. Og jeg faktisk købte pick-up'en, inden jeg købte huset på Bornholm. Okay, så da du havde pick-up'en, skal du jo nødt til at have et hus, der matcher. Præcis. Ja. Og det giver mening. Det fik vi så. Ja. Og så var det så, at jeg købte den her Mazda, og så fandt jeg ud af, at den må ikke køre ind i miljøzoner. Nå. Fordi det er en diesel. Og den er ikke veteran endnu, eller ændrer det så ikke? Ja, det blev den jo så. Okay, så veteran må gerne... Ja, det må den gerne, ja. Ja. Men det var jeg så ikke lige klar over, så derfor tænkte jeg, så kan det også være lige meget at køre bare en benziner. Men en benzin-pickup, den var der ikke så mange af. Nej. Men så fandt jeg en Chevrolet S10, som er den mindste Chevrolet-pickup i Sverige. Til meget få penge. Og når den alligevel skulle til Bornholm, så var det ikke så langt. Så er det ikke så langt. Det er nemt. Giver mening. Ja. Ja.
Så den, den har jeg, den kører faktisk på Sjælland i øjeblikket, fordi nu bruger jeg den lidt herovre. Jeg fik brug for den herovre. Ja. Jeg skulle flytte noget, ja, helt bogstaveligt. Så den har jeg også, og når jeg er på Bornholm, så kører jeg kun den. Okay. Altså bare fordi det er fedt, bare at smide, du ved, også selvom jeg bare lige har været nede i Netto og købe rugbrød og smørost. Så skal det ombage. Så ryger det ombage, fordi det er det, den er beregnet til. Og mælken bliver smadret, fordi den rutsjer rundt. Ja. Har du kasse, man kan putte noget værktøj ned i, eller er det bare et helt råt lad? Altså den her, det er bare et helt råt lad. Okay. Altså jeg går faktisk på, og det er jo den ultimative løsning, jeg går faktisk på jagt på Bornholm. Og det med at have den som jagtvogn, altså det bliver ikke bedre. Når man vi skyder en hare og smider haren op bag. Okay. Jeg troede, I gik på jagt efter svenskere derovre. Nej, fordi de kommer gerne med penge. De må gerne De må gerne være der. Ja. Ja. Altså, det er mange år siden, jeg har været på Bornholm. Jeg var på noget, der hed Haleklippen. Ja. En eller anden feriekoloni, der var der. Ja. Det er ikke så langt fra der, jeg bor. Er det det? Ja. I Nexø. Jeg blev meget skuffet over, at der ikke var nogen krølle bølgeis. Det bare var mærket, der hed. Ja. Gav jeg blev snydt dengang. Ja. Nå. Og de lige kom tilbage, mærket. Krølle er det bølgeis. Det? Ja. Ja, det er der en del af Bornholm, det skal være der. Ja, men det har ikke været der i mange år, men nu er en af isproducenterne, der har fået lov til at bruge navnet igen. Nå, det var da godt. Så nu kan du få en krølle bølgeis igen. Det synes jeg er godt. Ja. Er der meget skov og sådan noget derovre, man kan jagte på, eller er det bare marker? Altså, min jagt er faktisk bare marker. Okay. Ja. Det er, normalt er det jo ikke særlig attraktivt for jæger at have sådan noget mark-mark. Nej. Men der er virkelig mange harer, så vi skyder rigtig mange harer. Og hvordan kommer de her for? De løber ikke over nogen steder. Jamen, det er, fordi der ikke er nogen ræve, jo. Der er ikke nogen ræve på Bornholm. Men det kan være, at I skal importere nogle ræve, så. Ja. Det. Nu er du ude i noget, som er... Det skal jeg ikke have sagt. Nej, tror jeg ikke. Hvad med en ulv, så? Ja, det. Og det tror jeg næsten vil være mere. Har du set en ulv? Hvor store de er? Nej. Jeg så en i Jylland, jeg kunne køre. Nå. Kom der løbende ulv, så det var en meget, meget stor hund. Det var virkelig ubehageligt. Den løb meget stærkt. Så løb forbi bilen, det var da helt vanvittigt. Så sagde jeg til nogen derovre i Jylland, jeg tror altså, jeg har set en ulv. Ja, jamen, der løber ulve rundt her. Gør det det? Det synes jeg ikke var særlig behageligt. Nej. Det er en meget, meget stor hund, der kan løbe meget stærkt, kan jeg fortælle dig. Og spise dig. Ja, det tænker jeg. Ja. Og nu vil jeg have våben på mig, ligesom i Texas. Ja, ja, ja. Det har jeg jo så derovre. Ja. Ja, men ikke hele tiden. Ikke hele tiden. Men jeg har seriøst let efter en gun rack til Chevrolet'en der. Du skal jo have noget siddende bag, ja, ja, hænge på. Lige præcis. Må man det? Nå. Altså, jeg ikke i Danmark, altså. Det tror jeg sgu. Altså, når jeg er på jagt, så må jeg jo godt have den hængende der. Altså, når man kører mellem fra den ene jagt til den anden jagt, så må jeg vel godt have den hængende der, tænker jeg. Men, ja, det ved jeg sgu ikke. Det er Danmark. Det skal lige huske at dobbelttjekke, inden du gør det med alle vores regler her. Ja, altså, ja. Der er mange regler. Men har vi så været igennem hele din bilpark? Nej, så har jeg jo haft Volvo. Det siger du ikke. Jo. Det er sjovt. Altså, jeg kender mange, der er helt fanatiske med Volvoer. Yeah. Er du også det, eller er det bare fordi, du er... Nej, det er fordi, jeg er gift. Nå, okay. Yeah. Ja. Ja, det har været mange år. Og så sagde hun, da vi skulle have ny bil, så analyserede jeg jo hele markedet, fordi det er jo det, jeg gør. Ja, det gør du 24-7. For eksempel. Ja. Ja. Og så sagde hun, jeg vil have en Volvo. Okay. Så fik vi sådan en. Ja. Først en V70, som hun var meget, meget glad for. Ja. Den, så derfor havde vi den alt for længe. Du havde ikke noget at skulle have sagt. Nej. Trods alt. Det. Og så skiftede vi den til en V40. Ja. Som jeg egentlig var meget glad for. Det var også en god, solid bil, jo. Ja, den kørte udmærket, og det var med Ford-motoren. Nej, det er løgn. Det var med deres egen. Volvos egen, den der 2 liter, som de bruger nu. Det var en af de første biler, der fik den motor. Men rimelig kvik og kørt godt. Og... Sikker, som man siger. Ja, jeg kørte jo ikke ind i noget, men... Nej. Men praktisk og komfortabel og ret lækker. Ja. Altså den der oplevelse af, kvalitet. Af finish. Ja. Det får du ikke en Tesla i dag, jeg har hørt. Nå, den nye træ er blevet noget bedre, ikke? Det hørte jeg, det er ikke så godt. Nej, men altså, det er jo ikke det, der sådan overfalder den. Vel? Nej. Altså generelt er træeren jo faktisk ikke så ringe. Hverken at køre i, eller den går heller ikke i stykker. Den store S der, det er jo en anden historie, det er noget at være råd. Mm. Der er meget bøv med den. Er det okay, vi lige hopper tilbage til Volvoen, fordi vi har det med at ryge over til elbil? Kan du sige, at jeg bliver træt i øjnene? Ja, jeg synes, der kom nogle sveddroge forbanden eller der. Ja. Jamen, det er fint nok. Elbiler er der, og dem kan vi ikke komme af med. Men Volvoen, den havde du for længe også, eller hvad? 74'eren?
Altså, jeg synes, når jeg har haft dem i 3 år, jeg gider ikke at handle hele tiden, det er så bøvlet. Og ja. Det gør jeg så faktisk nu i øjeblikket, fordi at... vi havde den faktisk i 4 år, og koblingen døde. Og det var meget dyrt, synes jeg. Det, var det det? Ja, det var... Jeg troede, du var billigt at få lavet Volvo. Nej, det kostede rent. Så fik jeg... Så fordi at jeg havde overholdt service og sådan noget, så fik jeg noget kulance, så jeg betalte ikke så meget for det, men tror jeg var endt med at betale... Det var næsten op i 20.000 eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, jeg har lavet en historie om det på nettet, på bilmagasin.dk med en lille video på, hvor jeg forklarer det indgående. Altså bliver jeg lidt træt af ting. Nej, så gider jeg ikke. Udvendt. Så. Og så var det så samme pris som en 3-3-kobling, var? Ja. Yeah. Det er lidt skræmt at tænke på, faktisk. Ja, yeah. Det er det. Ja. Nej, så var det så, at, at den der BMW kom ind i billedet. Ja. Så jeg så fik BMW'en, og så kørte vi hen over sommeren i BMW'en, og så vidste jeg godt, at jeg skulle ikke køre, jeg skulle kun køre i BMW'en om sommeren. Okay. Og så blev det jo oktober, så skulle jeg ligesom, der havde jeg ikke rigtig lige fået, hvad skal det være, hvordan gør vi, jeg har ikke rigtig fået gjort noget ved det, eller kigget mig for, eller sådan noget, ikke? Og så igen, min søn Mads, som er også en elevand, han sagde, far, jeg har en gammel sædestående, den kan du bare få. Ja. Og så siger jeg jo bare, ja, velvidende, det kan jeg jo mene om, hvad pokker jeg vil, men hvis ikke hun vil køre i den, så får hun jo ikke. Sådan bliver det jo ikke. Men hun sagde ja, så det er en Mercedes B200 fra 2013. Okay. Men med ret meget udstyr. Og den havde ikke kørt andet end 55.000. Så den var, det var ingenting, fuldstændig som ny. Det er en kliché. Ikke? Men altså, den var rigtig, rigtig pæn indvendig, selvom det er jo en 10 år gammel bil. Ikke? Ja. Og så var den fuldt udstyret. Så den har faktisk en velfungerende automatisk fartpilot. Okay. Til gengæld, så er den importeret fra Sydtyskland, så den er ikke varm i sæderne. Nå. Og den har fyrfadslys, som de siger, over snellemand. Fyrfadslys? Ja, det er almindelig halogenlys. Nå. Ja. Til forskel fra... Så den lyser slet ikke i forhold til det moderne. Nej, det må jeg sige. Altså, når du er blevet vant til at køre med LED-lys, eller for den sags skyld xenonlys, så er sådan nogle almindelige halogenlygter der. Kan jeg ikke lyse noget? De går nok ringe. Jamen, jeg tror, det er sådan noget, man havde for krigens tid, for man ikke kunne se dem, når de kørte, ikke? Ja, sådan nogle skydeskår. Jeg har jo min Audi er jo den første bil i verden, serieproduceret bil i verden med LED-lys hele vejen rundt. Det er den, jeg har fra 2009. Jeg er meget stolt. Ja. Det er jo meget nyt. Det er sjovt. Og det virker endnu. Ja, jamen det koster 50.000 per lygte, hvis det går i stykker. Uha. Så det gør de ikke. Så skifter man ud til halogen, det kan jeg godt lide, eller se, hvis det sker. Altså, for regn har jeg sådan set aldrig rigtig haft nogen problemer med. Men så begyndte det højre forlygte sådan at gå ud en gang imellem. Og det er senere lys. Okay. Ja, det er senere lys. Men det er den der inverteren, tænker jeg, eller hvad? Ja, det ved jeg. Jeg konstaterede, at den gik ud. Ja. Og så jeg nævnte det for Ferrari, så den kunne de godt skifte. Den kostede 15.000. Ja. Og så var der en, der sagde til mig, har du tjekket nummeret på lygten, altså reservdelsnummeret på lygten? Mm. Det har jeg jo ikke tænkt. Kan ikke lige gøre det? Så fandt jeg ud af, at det er den samme lygte, der sidder i en Volvo V40. Altså ikke den, jeg havde, men den rigtigt? Første V40. Ja. Ej, hvor sjovt. V40 med halogenlygter, det er den samme lygte. Ej, hvor sjovt. Ja. Så. Det er der jo mange, der finder ud af med også Lamborghini, og det er Volvo sideblinker og de der ting der. Og der vil jeg sige, hvis det så rent faktisk, hvis det var endt med, at jeg skulle skifte den, jeg endte med, at jeg ikke at skifte den, den blev god igen. Så måske er det, jeg ved det ikke, den virkede. Dårlig forbindelse. Men ellers var der skulle komme en Volvo-lygte i. Det er da klart. Ja. Dem er der jo mange af, de der historier. Ja, masser. Ja, Lamborghini og, var det kontakten? Nej, det var Diabloen, der havde Nissan-lygter og alt det der. Ja. Alt sådan noget der. Det er meget sjovt, men det giver jo god mening. Altså, der er ingen grund til at opfinde dybsværken 300 gange. Nej. Sådan er det jo. Så har vi været igennem hele din bilhistorie. Har der nogen, du har glemt? Har jeg nogen, jeg har glemt? Jeg havde Fiat Maria, dem har jeg også. Nu kunne jeg jo godt påstå, at jeg har glemt de to med vilje. Hvad er det for nogen? Jeg har haft to multiplayer. Har du det? Ja. Ej, hvor sjovt. Jeg havde både den første med dællen, og den anden uden dælle. Og det var sgu ikke, fordi jeg havde tabt mig i mellemtiden. Hvorfor? Fordi... Det var praktisk. Jeg havde tre drenge, og den havde jo 6 sæder, og det var bare sindssygt praktisk. Og så kunne du vælge med en Berlingo eller en Fiat, og du var jo Fiat. Jamen, Berlingoen er jo ikke 6 sæder. Var den ikke det? Nej. Nå, okay.
Altså, hvis du skulle have noget andet med 6 eller 7 sæder, så var du jo oppe i en Opel Zafira, eller en, en Renault Scenic, eller sådan noget andet, ikke? Det kunne jeg også godt, men Fiat'en var grim, og den var grim. Og jeg har interviewet designeren 2 gange, og forsøgt at få ham til at forklare, hvorfor den ser ud, som den gør. Ja, hvorfor har du designet en grim bil? Han sagde, men det var fordi, og det var ikke fordi. Altså, den ser sådan ud, fordi det så mærkeligt ud. Ja. Og så var der selvfølgelig, den første havde jo fjernlyslygterne siddende oppe i dællen der, ikke? Det så helt åndssvagt ud. Det, ja. Og så kan man godt argumentere for, at det er et godt sted at have fjernlyslygter. Ja, ja. Men... Var reklamen, der var slukket, og så var der lygterne, og så var dem der, så hvad er det for en bil? Så kunne man se, det var den. Var det ikke sådan, det var? Jeg synes bare, jeg kan huske et eller andet. Nå, så det var du rent faktisk, ja. Ja, altså, og igen, altså, de var jo... Altså, jeg havde jo så... min 850 Spider ved siden af også, så jeg havde lidt til at afstive selvtilliden, ikke? men jeg tror lige, jeg har fundet titlen til den her podcast. Bileksperter har haft Multipla. Ja. Ja, det er jo ikke nogen hemmelighed. Jeg havde jo dem i, jeg tror, den første havde jeg i 3 år, den anden havde jeg i 2 år. Men de var bare praktiske og smarte at have. Det var fedt, at jeg aldrig skulle bekymre mig om vi kunne være i bilen. Og når man så har 3 drenge, så slås de jo. Ja. Det gør 2 drenge også, kan jeg fortælle dig, mig og min bror. Så, ja, men her var det snedigt jo, at hvis man, når vi så var på ferie, og vi kun var afsted 5 mand, ikke, så pillede jeg jo det midterste bagsædet ud. Ja. Og så kunne de ikke nå hinanden. Smart. Og de kunne ikke slå ham, der sad foran. Nej. Så havde man ligesom, ja, sådan en lille, en lille trafik-ensretter. et lille små fængselsceller, de kunne sidde i. Ja, små fængselsceller, de kunne sidde i deroppe. Ja. Ja. Og så har du ikke haft flere biler? Det... Du har glemt. Nej, jeg vil ikke. Det tror jeg ikke, jeg har. Jeg har lige været på Herningmessen her for ikke så lang tid siden. Ja. Der havde Lauke jo fra Harren Cars i Multiplayer. Ja, det så jeg godt. Det ser fedt ud. Ja, men jeg sagde til ham, det er den fedeste bil på messen. Ja. Jeg synes, det er så fedt, når han laver sådan nogle ting. Det er fed. Ja, og så en Porsche GT3 RS. Ja, ja. Eller, ikke? Og jeg har jo... Jeg kan jo godt toppe dig, for jeg har haft værkerne, og jeg har haft 3 Suzuki-værkerne, og den ene har faktisk købt for ny. Ikke? Ja, der bliver jeg simpelthen nødt til at sige, Thomas, det er altså værre. Nej, jeg tror ikke, det er værre. Jeg tror, det er på en niveau med en Multipla. Ej, det synes det er værre. Ja, det synes du. Men jeg havde faktisk tænkt på det samme. Jeg ville have haft spoiler-kit til den værkerne, jeg har. Ja. Fordi det har de meget i Japan, men jeg kan simpelthen ikke finde det. Og så havde jeg også tænkt mig at sætte sådan nogle Fanta-flager på, men jeg ville have lavet min Porsche GT3, den der Acid Green. Ja. Det kan man få som folie, så ville jeg have folieret den. Så nu gider jeg ikke gøre det, for Lauke har gjort det samme, men det er jo bare, at vi har samme mindset. Jeg synes, det er sjovt, når det er sådan noget, der er så grimt, man gør noget ud af. Det synes jeg er sjovt. Ja, jeg går lige helt med. Jeg synes, det er sjovt. Men det var altså ikke derfor, jeg havde multiplayer. Nej, det var altså bare, fordi det var praktisk. Og så er en SUV at gøre, og så kørte den jo igen. Den kører meget godt og frisk. Gik den under at være SUV-agtig? Det ved jeg sgu ikke. Nej, MPV var det vel. MPV, dengang, ikke? Ja. Så det er helt glemt, der noget, der hed. Ja, det findes jo stort set heller ikke mere. Eller også er det bare blevet sådan en SUV-MPV. Ja, det blev det samme. Ja. Men udover alle dine biler, nu har været dem igennem, så har du jo du har skrevet rigtig meget om biler, ikke? Ja. Hele dit liv. Hele mit liv har været et stort bilmagasin. Altså, ja, som vi startede med, ikke, så læste jeg jo Bilbladet i stedet for Anders Sandbladet, da jeg var lille. Og så har jeg jo blevet journalist på Bornholms Tidende, og hver gang der var noget med biler, så... kastede jeg mig over det og lavede. Der var ualmindelig meget bilstof i Bornholms Tidende, mens jeg var der. Fordi alle anledninger til at skrive noget om biler, det gjorde jeg. Ja. Så så jeg et job, der var ledig i det, der hedder Motormagasinet, som jo stadigvæk eksisterer. Det er jo et fagblad, et uafhængigt fagblad for autobranchen. Det vil sige, det er annonce- og nu abonnementsfinansieret, men det skriver udelukkende historier for mekanikere, dækfolk og lakfolk og grossister med bildele og alt sådan noget der. Blev ansat der. Og et rigtig fint sted. Og Egon, som ejede det, han købte så det, der hed Bilmarkedet, som var brugtbilbladet Bilmarkedet, ikke? Som var sådan et A4-blad, men med avispapir, hvor der var brugte biler fra hele Danmark i. Og det havde jeg også glemt. Ja, men det i sig selv var jo sådan lidt en revolution dengang, fordi der var det jo, det var før, der var noget, der hed en Storebæltsbro, så der var ligesom et bilmarked vest for Storebælt, og et bilmarked øst for Storebælt. Så øst for Storebælt, der kunne man sælge Alfa Romeo'er, men Toyota gik ikke så godt, og omvendt i Jylland. Ikke? Ja. Og derfor var priserne også forskellige, fordi det var bøvlet at få dem over. Ja. Bilmarkedet unificerede det. Okay. Bilmarkedet åbnede døren, fordi det var ikke noget problem at få dem over Storebælt, heller ikke, selvom de skulle sejles.
de unificerede ligesom priserne, så de blev mere ensartet. Ikke? Ja. Og så havde man fundet ud af, at det var lidt dyrt at sende det her blad ud med, altså med posten. Det var simpelthen dyrt i porto. Ja. Og så fandt de ud af, at hvis man puttede nogle historier ind i bladet, så blev portoen lavere. Så derfor så kom der redaktionelle ting i bilmarkedet. Nå, okay. Og det købte som den daværende ejer af Motormagasinet, og det sekund det blad kom inden for væggene hos os på Motormagasinet, som havde hjemme i Fredensborg, så kastede han over det og sagde, det der, det er mit. Det er mit. Og så Egon, han havde jo så Motormagasinet, som var til BTB, som man siger, altså et brancheblad. Ja. Og så ville han lave noget, der skulle hedde Bilmagasinet, som skulle være BTC, altså et kundeblad. Ja. Og jeg var helt vild og sagde, det skal jeg bare lave. Så det gjorde jeg fra starten af, sammen med min stadigvæk gode ven Lars, som intet har med bilen at gøre i dag. Og i oktober 91 udkom det første blad, Bilmagasinet. På forsiden er der en Volvo 850 GLT, som var den absolut første Volvo 850, der var i Danmark, og vi havde fået lov at låne den mod, at vi hentede den i Vejle og skulle aflevere den i Göteborg eller sådan et eller andet helt vanvittigt, og vi havde den kun 2 dage, og vi kørte som nogen sindssyge, og vi nåede ned på at køre Tyskland i den, og vi var på Djursland, billedet er taget på Djursland, og jeg sidder på rattet, altså bag rattet af bilen på Ring Djursland, som er på forsiden af det bag. Ja, det er sjovt. Og så har jeg også bare været der siden, og ikke lavet andet end at skrive om biler og køre biler. Det er mange år, du har været det samme sted. Ja, 91, ikke? Så det er jo over 30 år, jeg har været det samme sted, ja. Og jeg ved godt... Og du er stadig glad for det? Ja. Det er jo det vilde. Ja. Det vil de fleste jo ikke rigtig kunne matche, men... Altså, jeg ved godt, at det klinger jo hult, når jeg siger det, men jeg tager det altså ikke for givet. Nej. Altså, jeg står op om morgenen og tænker... Jeg bliver nødt til at gøre det godt i dag. Jeg bliver nødt til at gøre det godt i dag. Jeg er nødt til at gøre det lidt bedre, end jeg gjorde det i går. Ja. Og samtidig spørger jeg mig også selv, må det blive sjovt? Ja. Og det har jeg så gjort hver dag i 30 år, og indtil videre så har svaret været ja. Ja, det var og også en god dag i dag. Det var også en god dag i dag. Ja. Ah, det er selvfølgelig, der er selvfølgelig op og ned. Men generelt, ja. Man behøver nok heller ikke at være økonomisk analytiker for at regne ud, at tiderne er ikke for opadgående for magasiner, der bliver printet, så det er jo svært og finde ud af, hvordan vi skal komme videre og med det. Og vi har vel også noget digitalt til noget overlap og sådan nogle ting. Ja, det har vi. Vi har jo stadigvæk Bilmagasinet på print, og det lever stadigvæk godt, og vi tjener lidt penge på det. Men derudover har vi jo Bilmagasinet.dk, som også er en fin forretning. Og så er der en masse andre ting udenomkring. Vi leverer jo ugentlig stof til Dagbladet Børsen, og har en ekstra udgivelse i form af Bilrevyen og Retrorevyen. Ja. Elrevyen. Elrevyen, ja. Ja. Så der er meget, der kører. Ja, og nu er jeg jo redaktør, det har jeg jo været i mange år også, og så er der også en masse budgetter og regnskaber. Og alt det sjove. Alt det sjove, som man også skal lave, ikke? Ja. Nyder du det, eller? Der er hvad noget, kan du bedst lide? Nej, jeg elsker at skrive historierne. Ja. Altså, det gør jeg stadigvæk. Det er fedt. Altså, i dag, der burde jeg have lavet, jeg burde have evalueret noget, jeg skulle have haft et møde med en om noget, vi skal have udviklet og sådan noget, men så sagde Frederik Frey, som er vores redaktionschef, at han ville godt have den der klassiker, den ville han gerne have, inden jeg tager på ferie, som jeg skal ind i stue. Okay. Og det er bare en helt befrielse at få lov til at sætte sig ned og skrive klassiker, yeah. og bore sig ned i en Rover 75 V8. Ja. Yeah. Og bare finde ud af, hvorfor fanden lavede de en V8'er? Ja. Og hvor mange lavede de af den? Og hvordan fanden mund fik? Det var sgu da en tværvendt frontmotor. Og så lavede de en V8'er med bagstræk i. Hvordan kunne det lade sig gøre? Ja. Hvor finder du alle dine informationer? Er det ikke blevet nemmere i dag med internet og sådan noget? Jo, det er det. Altså i gamle dage, så havde vi jo bare samlet jo bare alt det materiale fysisk, man kunne finde. Ikke? Nu er det bare klik rundt og... lede efter det og lige tjekke, at nu skriver de det derover, kan det passe? Er det rigtigt? Ja. Er det rigtigt? Faktatjekket ens data, det må være et kæmpe problem i dag i digital. Ja, det er jo meget lettere at skrive sådan en historie, ikke? Sindssygt sjovt, elsker det. Ja. Men altså, det er jo også sjovt at få lov til at se ting udvikle sig og bygge op, og se mennesker udvikle sig og være med til at skabe noget. Det synes jeg også er sjovt.
Ja. Så det er ikke, fordi jeg hader alt det administrative arbejde, eller... Det var ikke det sjoveste, det eller... Ikke, nu, så, nu, har vi jo, nu har vi jo lige i dag slået et job op for første gang i mange år, har vi faktisk et ledet job. Og det er også en hvad er det for et job? Fordi jeg var træt af det her. Ja. Hvis det ikke går så godt med podcast, så kan, ja, det. Så kan du... Jo, det er simpelthen en motorjournalistjob. Okay. Det er ikke mig. Altså, du skal i hvert fald kunne skrive. Ja, det er ikke bogstaver. Ja, det kan jeg godt, men det er ikke min favoritting. Nej. Jeg tror ikke, du kan programmere noget ud af det. Nej, det tror jeg. Så er det ikke det. Nej, jeg kan jeg ikke lave noget AI, der jo, genererer det for mig, eller et eller andet? Ja, ja, man kom langt med det der. Jeg vil hellere stå og snakke foran kamera, end jeg gider at sidde og skrive noget. Ja. Så jeg skriver stikord. Men vi laver jo alt muligt, men der er rigtig meget skrivning i det stadigvæk, og vi lægger faktisk vægt på nu, at vi skal have en rimelig solid journalist med udgangspunkt i det, ikke? Og så skal man selvfølgelig vide noget om biler også. Men det sidste, det kan vi hjælpe med. Ja. Det er sværere at hjælpe med, og folk, der kan formidle. Ja. Ja, det er svært. Men hvad med, I bruger så ikke noget AI i al jeres data i dag? Ikke organiseret, men altså lige så vel som jeg sidder og søger på nettet med alt muligt, så bruger vi da ChatGPT til at komme med forslag til, hvad, for eksempel er det god til at foreslå rubrikker, eller det kan være god til at lige formulere et resume af Ferraris historie, eller Lamborghinis historie, eller sådan noget der. Ikke? Man skal jo være meget omhyggelig med at tjekke det bagefter, fordi den lyver bare, som det passer. Ja, det er det, folk ikke forstår med AI. Altså, det folk, der bruger AI til et emne, de ikke har forstand på, og kan validere, de brænder fingrene. Ja, det noget så god som. I hvert fald, som det er nu. Ja, altså, ja, det er rigtigt. Det kan godt være, det bliver ændret. Ja, men... og man kan jo også komme langt med at lave den rigtige prompt og alt det der, ikke? Men hvis man laver en prompt, og man i øvrigt er omhyggelig og er jo bevidst om, at man sætter sit eget navn under det, når man afleverer det, så kan det bestemt bruges til noget. Ja. Jeg har brugt det rigtig meget til at omformulere noget, jeg har skrevet. Ja. Hvis folk har svært ved at forstå det, kan du ikke lige give et bud eller to bud? Det kan den jo også gøre. Det er ikke en god ting. Og så kan man tage det, man synes er godt, ikke? Og så bruge den til at oversætte, det går bare meget hurtigere. Ja. Og så nøglen, hvis jeg har brugt det i til ChatGPT, det har været til noget programmering af noget hjemmeside. No. Den har simpelthen gjort det så hurtigt, så det kan ikke betale sig for mig at sidde og skrive det selv. Jeg har bedt den om at sige, at jeg har det her script, jeg programmerer PHP. Jeg har brug for de her datahenter fra den her database, og jeg vil gerne have det listet på den her måde. Tak for det, så kan vi komme videre. Det er sejt. Altså, det er sindssygt. Det er Drive Meetups, jeg har lavet her for nylig, der brugte jeg AI til at generere. Jeg har aldrig nogensinde lavet så meget data på så kort tid før. Der er det thumbs up. Det er det godt, så ja. Så mangler bare, at kan lave en app for mig, så jeg ikke behøver at betale for det. Nå, det er tidsspring. Ja. Så ikke så meget AI endnu, tænker jeg. Nej, altså både over. Altså, vi kigger jo på det hver dag, men de kan jo ikke skrive de historier, som skal rumme den tone, og det er muligt. Altså, det er stadigvæk noget, vi gør selv. Selvom vi lærer den, selvom vi kan give den en... Altså, jeg har for eksempel... Voice of tone, kan du bede den om, og så kan du putte noget ind. Så kan du også godt lære lidt. Ja, det kan den godt, og det, men igen, man skal virkelig være omhyggelig med at tjekke. Ja. For eksempel bad jeg den om at nævne de 5 bedste motorjournalister i Danmark. Og der kom du ikke på, så det var forkert. Jo, det gjorde jeg. Gjorde du det? Ja, ja. Nå, okay. Og den havde mig ansat på Motor, som er FDM's blad. Lille detalje. Ja. Og det er et godt argument for, at man ikke skal stå på alt, hvad der kommer ud af den, ikke? For det første så ville den ikke komme med nogen navn, fordi den ville ikke graduere. Nå, okay. Altså, den ville ikke forholde sig til, om det ene eller det andet er bedre. Har du betalingsversionen? Nej, det var det der ikke. Det skal du nemlig gøre, så kan nogen andre sige. Ja, det kan det ved jeg. Ja. Vel, så ville den ikke. Det var det. Ja, det er længe siden, jeg gjorde det. Okay. Det var før betalingsversionen. Ja. Så den ville ikke graduere det. Altså, den kom med 3 navne, som jeg genkendte. Det var mit eget. Det var Christian Richter. Eller undskyld, Anders Richter, som har været redaktionschef hos os. Ja. Og så var det Søren Juhl, som var ansat hos os indtil 1. februar, faktisk. Han er lige stoppet. Og så nævnte han 2 navne, jeg aldrig har hørt om. Nå. Altså, jeg kunne simpelthen ikke finde ud af, hvad pokker de havde lavet. Og jeg tror simpelthen bare... Spurgte den om den, så kunne du være, at den kunne have svaret. Ja, det kunne vi så gå videre med. Ja. Nej, men bare for at sige. Ja. Der er sindssygt mange muligheder i det, men som det sidste kursus, jeg var på i, hvor læreren sagde, shit in, shit out. Altså, hvis ikke man bruger den til det, den er god til, om man forstår at prompte eller programmere den til at komme med det output, man har brug for, så er det ligegyldigt. Ja, det er rigtigt.
Altså, jeg synes, det er jo meget ung teknologi, kan man sige det på den måde. Den er jo meget ny. Yeah. Og jeg er ikke bange for den, som mange er. Og jeg er ikke bange for den, fordi at uanset hvad man gør, så er det altså stadig en udfordring, at den gætter på tingene. Og det kan godt være, at den har et godt datagrundlag, at den gætter meget, men wow, jeg har også set mange eksempler på, hvor den har gættet fuldstændig forkert. Så jeg siger ikke, altså siger ikke, nogen er jo helt skræmt, at vi mister alt vores arbejde. Nej, det gør vi ikke. Nej, det tror jeg ikke, man gør. Det skræmmer mig, ligesom der har jo været 1000 udviklinger, ikke? Altså siden ja. Da jeg startede i sin tid, så kørte vi stadigvæk op på et sætteri, og fik tingene kørt ud på en sætter, og limede det op med voks og sådan noget, ikke? Ja. Og så kom der jo DTP, Desktop Publishing, som det hed, når vi begyndte at sidde og bruge computer, ikke? Og pludselig kunne alle gøre det, og så videre. Ja. Ej, hvad skal vi så lave? Det handler jo om at være på forkant. Og det er jo historien, ikke? Det er måske lige til at huske, det er historien. For alt, hvad man laver, så er historien, der tæller. Hvordan tror du, hvad ser du ind i fremtiden med alt det her med magasiner, biler og journalistik? Hvor tror du, det drejer hen? Ja, altså, man behøver nok ikke at være geni for at regne ud af det der papir, det har en hård fremtid, og det ved vi godt. Der er jo stadigvæk en dejlig fornemmelse af at slå noget op på sådan en magasinside, der tager sig godt ud, som man aldrig får på slet ikke en mobiltelefon. Og jo, du får slet ikke den samme oplevelse. Nej, så der er stadigvæk et hul der, som vi vil dyrke, til vi dør. Er det generationen? Altså er det vores generation, der er på den der? Fordi de andre har jo næsten ikke oplevet den. Nej, præcis. Og de får slet ikke glæden ved at se det. Nej. Så der er jo helt klart et generationsspørgsmål. Det tror jeg sgu ikke, vi kan undsige os. Men generelt så, ligesom jeg altid har været fortrøstningsfuld over, at der er en anden mulighed, som vi så bare skal udnytte og finde ud af, hvad er, og udnytte. Ja. Ikke? Og jeg tror jo, at den udfordring, der ligger i at forstå, hvad der foregår, og forklare det til andre, den vil være der stadigvæk. Så er spørgsmålet bare... Den kan bare, ikke genereres, tror jeg. Nej, det, der skal i hvert fald være nogen, som forholder sig til, om det var rigtigt eller forkert, det den sagde eksempelvis. Ikke? Ja. Og det vil hele tiden være der. Og nu har vi jo ikke snakket om elbiler, Thomas. Ja. Ikke ret meget. Vi kan godt nå det. Ja, men det er jo en kæmpe verden, som er... stiller 1000 spørgsmål, det kan vi jo se. Men har du svarene, så vil jeg egentlig gerne have med i podcasten. Det er altså, nogle af dem er. Men, ja, der er jo ikke noget hokus pokus i det. Jeg tror ikke, jeg kan fortælle dig noget, du ikke ved. Ja, det men så er måske nogle lyttere, der ikke ved noget med. Altså. Nej, men det er jo det der med, skal tør jeg hoppe på vognen nu, eller skal jeg vente til superbatteriet kommer, og hvad er økonomien i det, og det der clever, skal jeg hoppe på det, og hvordan kommer jeg over til Vorupør, og hvad er prisen, og falder den i værdi, og kan batteriet holde, og alle de her spørgsmål, som, fordi det er ny teknologi, alt er nyt, ikke? Og det er jo, altså, da jeg startede, så var prisen på en bil, den var jo lovsat. Ja. Altså, der stod i loven, det var en standardprisanmeldelse, som alle skulle rette sig efter, og så alle vidste, at når den kostede 199,9, så kostede den 199,9, ikke? Og nu er det jo fuldstændig cowboy-markedet af bilproducenter, som ikke overholder de normer, som alle bilproducenter er enige om, eller handel på kryds og tværs af alle lande og kontinenter, fuldstændig som det er ragnarok. Det er i hvert fald ufattelig vanskeligt at navigere i, hvis man er ude for at købe en bil. Ikke? Ja. I gamle dage skulle du vælge mellem en benzin eller en diesel, ikke? Ja. Og så kunne du vælge mellem, når du skulle købe den, om du skulle finansiere den hos forhandleren, eller om du skulle låne pengene i banken. Ja. Og i dag er der jo benzin og diesel og hybrid, og den ene slags hybrid, den anden slags hybrid, den tredje slags, og der er el, og der er brint. Og flere typer batterier. Og flere typer batterier, hvor du skal volde til, ikke? Ja. Og når du så endelig har fundet ud af det, så skal du finde ud af, hvordan du vil finansiere den, ikke? Fordi banken kan ikke rigtig være med længere, med mindre det er en grøn bil, fordi så er lånet billigere. Bilforhandlere. Er der forskel på det? Vildt meget forskel. Det var ikke klar. Og renten er betydeligt lavere, hvis det er en elbil. Ej, det er der i hvert fald flere banker, der kører med. Jeg føler mig diskrimineret. Det skal du være. Ja. Det er du. Ja. Og det er du, for jeg har ikke en elbil, så det er diskrimineret. Ja. Nej, tænk nok den der Kia EV6, ikke, der holder ud, det er ikke dig. Det er ikke mig. Nej. Jeg kører Ford Focus EcoBoost i dag. Ja, den jeg holdt siden af, men så tænker jeg, det må være en ældre mand, der har sådan en. Det tror jeg også. Nå. Det er det også. Godt gættet. Men
Finansiering, ikke? Det er så det næste spørgsmål. Ja. Er det banken, eller er det leasing, forhandleren, og... eller er det leasing, ja. Eller er det leje? Og, ja. Og når du så over i leasing, hvad er så den rigtige leasingløsning? Og ja. Så videre. Det er en jungle. Det er vildt. Det er vildt. Ja. Og det er jo en mulighed for mig som formidler. Ja. At sige, det ved jeg noget om. Det kan jeg godt fortælle noget ja. Om. Og det vil jeg gerne fortælle ja. Noget om. Og så er der jo så... Desværre er jo sket det for mig, ikke? At den der køreoplevelse, den er trådt lidt i baggrunden, ikke? Fordi ja. Det er ligesom om, hvis bare det er en elbil, så er det godt. Og der yeah. er simpelthen ikke ret mange elbiler, der kører godt, for nu at sige det rent ud. Vildt nok. Jeg har jo meget hørt det der med, hvor hurtig den er. Det er som om, ja, hvis bilen er hurtig, så er det bare sådan super fed. Ja, men det og ikke... det har jo udvandet hele fartbegrebet, ikke? Ja. Fordi din Audi, ikke? Den var idermame hurtig. Dengang, ja. Ja. Og nu kan du få en MG til ja. 300.000, som kører røven ud af bukserne af en Porsche 911 Turbo. Ja, så længe det bare går lige ud. Ja. Men der er følelse at køre alle de der ja. Ting, som vi forstår, som ingen andre måske. Vi er en døende rester. Ja, det er vi. Det bliver jeg nødt til at sige. På flere punkter, men det er jo... Ja. Det er sådan, det er. Sådan, det er. Det er sådan, det er. Ja, så der er masser at skrive om, fordi folk er jo, hvad hedder det, forvirret, og det forstår man ja. Jo godt. Og det kan jeg jo også selv se på de sociale medier, når der er noget omkring elbiler, så er der jo meget, meget... stor opmærksomhed. Ja, det er der. Fordi folk er meget nysgerrige ja. På, hvad det er. Ja. Så det forstår jeg godt. Ja, det er svært. Og dem, der købte Tesla Model Y, da den kom, ikke, de er jo blevet... Nu siger jeg snydt, det er ja. Lige jo ikke, for de gav jo det for den, som de den ville kostede. Give for den, ja, da de købte tidspunkt. Den. Ikke? Ja. Men hvis de købte den i dag, så kunne de måske få den 150.000 kroner billigere. Det er med mange penge. Det er mange penge. Det er rigtig mange penge. Ja. Jeg kan godt forstå, hvis folk de så også føler sig altså uretfærdigt behandlet. Jeg kan godt forstå, at folk bliver nervøse, når de skal købe biler med det der. Ja. Og man kan sige, det jeg har hørt, jeg har haft en... inde med i podcasten her, som vidste meget om det også. Han sagde også, det der har jo været problemet med de her bilproducenter, har jo været at lave motorer, der har overholdt alle de der krav. Men nu er det jo el. Så sådan nogle BYD, som bare laver batterier. Ja. Men så kunne vi da også lave en elbil, for nu bare sætte nogle motorer på, så kører vi, så har vi ikke alle de der specielle krav mere. Men... Ja. Så der markedet eksploderer jo. Og ja. Jeg tænker, det er jo derfor, både sådan nogle som Ford og sådan nogle, de lider nu. Ja. For de kan ikke omstille sig i det tempo, de andre kommer med. Det kan de ikke. De kæmper med det i hvert fald. Ja. De kan slet ikke omstille sig i det tempo der. Tror du, de overlever alle de klassiske bilproducenter? Det er i hvert fald ikke indlysende. Nej. Altså, det er ikke indlysende. Og det startede jo med Saab, ikke? Og jeg sagde, at Saab er jo et hæderkronet mærke, der ja. Rummer så mange værdier, og så meget M af noget, som man gerne vil forbindes med, så de dør ja. Ikke. Og de døde bare. Ja. Og det var virkelig... Det er lidt Nokia om igen, faktisk. Ja. Det var en stor overraskelse. Det er faktisk en stor Nokia, vi ser nu på ja. Bilmarkedet, måske. Ja. Kan man tage mobiltelefonen? Ja. No. Så, ja. Så... Og Volvo var jo også tæt på, men er det kinesisk nu, eller hvad? Det kan jeg ikke helt finde. Ja, det er det jo. Det er det 100% agile. Okay. Ja. Så Volvo er også dødt? Det er jo ikke dødt som brand, men det er jo ikke svensk længere. Det er jo ikke Volvo. Altså, de gør jo rigtig meget ud af at lave deres biler med det samme udgangspunkt, okay. som de altid har gjort. Og når du kigger på sådan en Volvo V40, den eksisterer jo trods alt stadigvæk, ja. Så er det jo, det var jo så i virkeligheden en Ford nedenunder, da den kom, ja. Ikke? Det var en Ford Focus, til ja. Set. De første motorer var Ford-motorer, ikke? Det er ikke så godt. Ej, det er jo bare, altså... Jeg har ikke meget til års for Ford, med efter jeg knækker en tandrem og ser, hvordan min Ford Focus Ecoboost, den taber gummilisteren, der er limet på med dobbeltklæb og taber, og rettet efter 50.000 begynder at smuldre. Altså, det er simpelthen lavet så billigt nu, så jeg har ikke ja. Meget til års for Ford med. Nå. Jeg er så glad for Ford. Ja. Nå. Altså, det er jo... Der sker rigtig, rigtig, rigtig meget med det der, ikke? Men man kan jo sige, at nu har du så altid kørt Ford, ikke? Næsten, ja. Ikke? Altså, nu sad jeg lige og kiggede på et mærke her til morgen, som er på vej ind i Danmark, ikke? Det hedder Omoda. Har aldrig hørt om det. Nej, det er heller ikke. Jeg anede ikke, hvad det var. Mm. Jeg måtte ind og tjekke ud, hvem det hvad var. Er det? Jamen, det er et kinesisk bilmærke under ja. En af de store kinesiske koncerner. Er det sikkert at køre en af sådan en kinabil, eller? Ja. Altså, de får jo generelt, så kommer de jo alle sammen med den moderne elbilteknologi, kan man ja. Sige, hvor batterierne ligger som sådan en sandwich i bunden af bilen. Ja. Og det giver dem jo indlysende en crash-fordel. Ja. Men derudover, så er de... ret meget up-to-date med al den aktive sikkerheds... Ja, det tænker jeg, det er jo noget, de bare kan købe sig. Yeah. Det kræver ikke udvikling. Det er der nogle andre... Det aktive, det er det, der
forhindre, at ulykken sker, ikke? Altså, det er alle de elektroniske systemer, som... Det synes jeg. Hvis jeg bliver, skulle til at sige, præsident, det er rimelig usandsynligt i Danmark. Jeg laver parti, så vil jeg simpelthen stemme... Jeg vil stemme for, at sådan nogle ting skal være i bilen som standard. Ja, jeg synes, du skulle prøve det der, præsident. Så jeg stiller op som præsident i Danmark, så er den første. Det kan også et eller andet. Ved du hvad? Alt, hvad der foregår i USA, det kommer til Danmark på et eller andet tidspunkt. Ja. Og der må man sige, ja, så jeg stiller præsidentposten, op nu. Det er... Den tager jeg. Der er alle chancer der. Nej, men det er bare at sige, alt det aktive, synes jeg, alt sådan nogle sikkerhedsting, synes jeg, burde være et lovkrav, at det var med som standard. Men det bliver det også løbende. Ja. Og det er jo i virkeligheden en del af lobbyarbejdet fra den europæiske bilindustri. Det er alt det der med, at det kan bremse automatisk. Ja, hvorfor er det der ikke bare... Ja, men det kommer også. Det er da roligt, ikke? Ja. Så det, og det nemme for kineserne, hvad det angår, det er jo, at det er alt sammen bare programmering på en elbil, ikke? Ja. Du skal ikke bekymre dig om... Det er bare programmering, det og sensorerne har de alligevel, for det skal de bruge til alt muligt andet, tænker jeg. Så det er bare programmering, ikke? Så kommer der så den passive sikkerhed, som er det, som... Airbags. Som minimerer skaden, når, når skaden sker, ikke? Som airbags og crash test og sådan noget. Crumplezoner og alt det der. Ja. Men crumplezoner, der er de lidt begavet af den her sandwich-konstruktion, ikke? Og resten, det kan de godt finde ud af, om ikke andet, så kan de købe sig til. Det er et computerprogram, tænker jeg, ikke? I dag, der fortæller, hvad det er. Og så kan du sætte dig ind i bilen, og så nu er Tesla blevet kritiseret meget for sin kvalitet, og den første S-model, det var vitterlig en skræmspand, for at sige det rent ud. Alt er galt inden med en Tesla S. Okay. Altså alle dem, der kom ud og kører der i 15-16, hvor de solgte 3.000 biler på en måned, ikke? Ja. Dem er der meget bøvl med. Okay. Og med alt. Alt. Altså motorer, batterier, elektronik, varmebrand. Det synes jeg ikke, man hører. Jeg har hørt om Tesla faktisk har betalt nogen for at holde kæft. Skal det være rigtigt? Har du hørt om sådan nogle historier? Jeg tror bare, jeg har læst godt den historie med, at de havde holdt nogle informationer om tilbagekaldelser. Og sådan, det tror jeg sgu er lidt store. Og det der med tilbagekaldelser, det er sådan et medieshow, hvor nogen rammer bedste sendtid, og nogen hører man aldrig nogensinde om. Altså det tror jeg sgu ikke, det går ikke så meget op i. Men en Tesla 3 er jo ikke nogen dårlig bygget bil. Altså en Tesla S er en dårlig, jeg nu ved jeg ikke. Den nye har de vel, nu er de vel ved at få styr på det, ikke? Men en Tesla 3 har jo ikke nogen dårlig bygget bil, det kan man altså ikke beskylde for. Og nu kører jeg den her BYD, den er ikke dårlig bygget. Altså når jeg går ind og kigger ned den, og finishen er jo virkelig pæn, ikke? Så kan man mene, hvad man vil om farvevalget og nogle designløsninger og sådan noget. Ja. Det er ikke en dårlig bil. Mm. Og det er jo, og når der kommer mere og mere el, så er det altså de der kinesere, der står og har vundet en billængde foran... især de europæiske, men også de japanske og de amerikanske bilproducenter. Er det fordi, de startede på et blankt stykke papir? Nej, det er fordi, de har sat sig på elbil. De har sat sig på batteriteknologien fra starten af. De har simpelthen 10 års forspring på batteriteknologi. Okay. Og så har de fundet ud af, at så kan vi da også lige så godt lave en bil. Ja. Og det har de så gjort, og det er jo betydeligt simplere at lave en elbil, end det er at lave en forbrændingsmotorbil. Ja. Så de har simpelthen fra starten af sagt, batterier, det er os. Vi ved alt om batterier, vi har købt alle råvarerne på forhånd om batterier, vi har investeret rigtig meget i at udvikle batterier, så vi har styr på batterierne, og dem kan man bruge til rigtig, rigtig mange forskellige ting. Ja. Og det forspring, det lukrerer de på nu. Ja, det kan de andre ikke indhente. Det kan de godt, men det tager jo tid. Altså, de etablerede bilproducenter er virkelig, virkelig, virkelig nogle specialiserede virksomheder, som præsenterer fantastisk veludviklede nye ting, hver eneste gang de præsenterer en ny model, men i virkeligheden er det jo bare en evolution af den, de lavede sidste gang. Og så har de sådan en cyklus, hvor de så laver en ny platform, som kan indeholde nogle nye ting. Mm. Det er virkelig, virkelig specialiseret. Og hvis man nogensinde har været på sådan en bilfabrik og se, hvordan man producerer en bil, altså hvor mange 100.000 dele, der bare skal ligge i de rigtige bokse på de rigtige tidspunkter. For de er heller ikke noget lager, vel? Nej. Alting kommer lige sidste øjeblik. Det er et sindssygt logistik-spindelvæv, som er blevet raffineret og forfinet over 120 år. Ja. Og det er bare svært at vende om. Og hele det der tankesæt om. Men kan kineserne det samme? Jo, kineserne de har batterierne. De er kompromisløse i forhold til at nå deres mål. Ja. Og så er de mere flittige, end vi er. Ja. Det må man bare sige. De arbejder bare 12 timer om dagen, og der er ikke nogen, der spørger. Altså, sådan er det. Og de har alle de der programmører, som bare gør det. Og de reagerer bare med det samme. Altså, ja, det er vildt. I gamle dage, så tegnede en bildesigner, han havde 4 nye biler om året for en koncern, ikke? Nu har de 12 nye biler om året, sådan en bildesigner, ikke? Mm. Og de spytter dem bare ud. Det er så derfor, at nogle gange bliver lidt grimme, kan jeg så regne ud. Det går lidt stærkt nogle gange. Ja, nu måske nogle gange kan man godt argumentere på det. Altså, det er du, ja.
Det går stærkt. Ja. Ja, det går stærkt. Ja. Men i sommer så havde vi en Xpeng til test, ja. Og jeg brokkede mig helt vildt over, at den ESP-systemet kan godt slås fra, men lige snart du kommer over 50 km/t, så slår det automatisk til. Okay. Og det duer ikke, når man kører på en Knudstorp, hvor vi testede bilen, fordi hver gang vi kommer over 50, så slår ESP-systemet til, og så kunne jeg ikke få lov at gøre det, jeg ville. Så brokkede jeg mig over det til de der Xpeng-folk, ikke? Nå ja, nå, det vil de kigge på. Dagen efter, så havde de havde nået at henvende sig til til ingeniørerne i Kina, og sagt til dem, hør her, det er et problem, det her. Og de havde sagt, nå for pokker, ja, det kunne de godt se. Så er de nået at lave det om, og så er de nået at sende en over-the-air-opdatering til bilen, så dagen efter, så var det væk. Det er sindssygt. Det er sindssygt. Altså prøv at forestille dig folkevogn. Altså prøv at forestille dig, at der sidder en PR-mand der hos Semler, og siger, nej, de vil overtage, sidder en eller anden spasser-journalist i Danmark og siger et eller andet, hvad fanden vi har en forstand på, er noget som helst i hele verden. Skal vi da ikke lave om på? Vi ved, hvordan man laver biler, vi har gjort det i 100 år, bogstaveligt talt. Skal vi da ikke gøre? Nej. Og kineserne siger, nå, ja, nå, det kan vi godt, det laver vi om på. Ja. Og det gør de bare. Ja. Og så kan det godt være, altså, som jeg siger, der er simpelthen ikke ret mange elbiler, der er fede at køre i, ud fra en dynamisk oplevelse. Nej. Altså, oplevelsen af at køre en Caterham, hvor du har rettet, og når du drejer på rettet, så kan du se hjulene dreje, og bilen følger med rundt, ikke? Det er jo, eller BMW'erne, ikke? Altså, som bare kan en sådan BMW 3-serie, det er simpelthen en fed bil at køre i, fordi den styrer godt, bagen følger med, og du har en oplevelse af, at du har kontrol over, hvad der foregår. Den slags elbiler. Men det har du ikke i elbiler, for du styrer jo ikke, vel? Du styrer i et potentiometer, der drejer, ikke? Eller hvad? Det er jo bare programmering igen, ikke? Der er bare ikke nogen, der har sat sig ind i, hvordan det skulle være, hvordan man gør. Men altså, jeg ser bare, når du styrer en moderne elbil, så er det vel motor, der styrer, ikke? Det er vel ikke engang dig selv? Du har ikke en direkte tandstang, eller hvad? Nej, der er nogle meget få biler, der kører rent drive-by-wire. Okay. Det er Toyota, siger jo, de har en på vej. Vi har ikke set den endnu. Eller okay. Det er, så den, der hedder BZ4X, den fås jo med det. Okay. Men vi har ikke kørt ind endnu. Nej. Men dengang, at vi gik fra gammeldags servostyring med en pumpe til el-servostyring, fordi det var, så sagde vi jo også, ej, det er forfærdeligt, nu har man mistet styringen, ikke? Ja. Og Alfa Romeo kæmpede lidt med det, ikke? Ja. Men det fikset de jo. Ja. Og i dag, i en Alfa Romeo, er vi jo ikke klar over, om det er, eller vi ved godt, det er ikke en gammeldags servo længere, det er en el-pumpe, ikke? Ja. Så det der programmerer de sig jo også bare ud af. Ja, det tænker jeg. Det siger kineser. De skal bare fokusere på det. Fordi lige nu er det bare ikke en parameter for dem. Det er bare, nu fokuserer de på rækkevidde og på gadgets og ting, der kan sige ting og sådan noget der. Og spil musik, og døren skal åbne. Præcis. Det synes jeg jo er meget fedt. Men det er også bare mig. Jeg synes, det er super cool feature at have på sin bil. Om man kan bruge det eller ej. Ja. Men det her, er vi forskellige. Byderne og alle de her BUD'er, de har jo den her skærm, der vender 90 grader. Ja, der drejer rundt, har jeg også set. Ja, det ser også meget fedt ud. Det gør det jo. Ja. Altså, behøver du det? Nej. Det er da helt skørt. Hvad er den fedeste elbil, som man kan få lige nu? Jamen, der er flere, synes jeg. Altså, okay. BMW'erne er jo fede. Altså, i4 og i5, det er sgu fede biler at køre i, det synes jeg. Altså, de har ikke helt fået dynamikken fra deres benzinbiler med over, men de er kommet langt, ikke? Så bliver jeg nødt til at sige, at af årsager, som jeg ikke har den fjerneste anelse af, så den der lille MG4, den kører faktisk meget godt. Til og forskel fra... Og mit problem er, at jeg synes, den er bæn. Og folk hader den, jeg synes, den er bæn. Jeg synes godt, jeg har meget til overs for MG4. Ja. Jeg har haft den som langtidstest, og jeg blev sgu glad for den. Og den kører, de andre MG'er kører ikke godt. Altså Marvel R og hvad de ellers hedder alle sammen. Okay. De kører sgu ikke, lige præcis MG4'en har de ramt et eller andet med, af årsager, som jeg ved ikke hvorfor. Så har du ikke gået ned en dybere analyse lige for den. Jamen det er svært at vide, hvad det er, ikke? Okay. Altså det er jo lidt ligesom, at Hyundai kørte jo heller ikke godt, og så satte de en tysker til at udvikle undervognen, og så nu laver de det der N-modeller, som er sindssygt sjovt at køre i, ikke? Ja. Og nu skal vi snart køre i en N-version af deres elbil, som der angiveligt har været en tysker med til at kigge på. Må vi se, hvad den synes jeg, der... Den synes jeg, der er set ind på YouTube i udlandet. Ja, test. Jo, den er lige på vej nu. Ja. Vi skal køre den om en måneds tid, tror jeg. Interessant. Ja. Så. Men en af de mere interessante biler, jeg har kørt i for nylig, og det var jo på en bane. Det er den, der hedder Polestar 3. Ja, og Polestar, det er jo en Volvo-ting, ikke? Ja, det er jo en Geely, ja. Eller Volvo. Ja. Eller, ja. Og den kommer jo også som Volvo i form af den, der hedder EX90. Det samme. Som er afløseren for den gamle 90'er, ikke? Ja. SUV'en. Men
Polestar vil jo gerne være det sportige alternativ, og Polestar 2 er jo en rimelig laber slæde at køre i os. Altså, den kan godt køre på en bane. Jeg har ikke navnet med sig. Polestar. Nej, det er mærkeligt, ikke? Ja, man får det forkerte af situationer. Ja. Men Polestar 3'en ser ud som om, at den er rigtig fed. Den har et mekanisk differentiale på bagakslen. Altså, det er en elbil, men den har mekanisk differentiale på bagakslen, eller elektromekanisk. Ja. Det gamle halvdæks differentiale, ikke? Den var ret fed. Nu kørte jeg den i halvanden time på en bane. Okay. Så nu vil jeg gerne have lov til at prøve den på en rigtig vej og blive, se om det, om jeg stadigvæk bliver glad også for måden, den styrer på. Så lad mig prøve at spørge på en anden måde. Altså, hvis jeg bare lige gav dig en blankocheck, hvad for en havde du købt selv? Elbil? Ja. Jeg har ikke kørt den nye Macan. Så det kan du ikke? Så den kan du ikke vælge, jo. Nej. Så tror jeg sgu, jeg tog en Lotus Eletre. Okay. Den, hvad kan den så, som de andre ikke kan? Den har også en Lotus-sjæl i måden, den kører på og styrer på. Okay. Som, det er stadigvæk en elbil, men den har noget, altså... Feeling? Ja, et eller andet, ikke? Ja. Lotus-folk er jo, tager sig til hovedet og siger, at Colin Chapman, han roterer sin grav over det tunge spektakel, fordi at Colin Chapmans, det er hans mest kendte slogan var jo, create a car and add lightness, eller hvad det nu var, han sagde, ikke? Altså, den skulle jo pille vægten væk, det er bedre. Aluminiums ting. Ja. Svejsers, hydro og alle de der ting gennem tiden. Nå. Lette løsninger hele vejen rundt, ikke? Ja. Jeg synes, den er fed. Ja. Den ser godt ud, og jeg synes, den kørte godt. Ja. Igen, jeg har kun kørt den. Ja, det var så 2 dage, men i Norge. Og så det er på grund af køreoplevelsen? Ja. Og der er ikke noget med kilometer, hvor langt den kører, eller hvor hurtigt den tanker, men det er ikke med i dine overvejelser her, kan man sige. Det er mere oplevelsen af at køre den. Ja. Så må du lide med alt det andet. Ja, ja. Hvis den er dårlig til at tanke, så må du lide med det. Det er jo fair nok. Det er jo sådan set meget interessant. Ikke? Altså, det er jo stadigvæk... Ja, for mig har det altid været, den skal køre godt. Og hvad fanden betyder det? Altså, og jeg kører ikke på track day, som jeg sagde tidligere. Det skal køre, det skal være en fornøjelse at køre den, og det er ikke et spørgsmål om track day, det er ikke et spørgsmål om, at jeg racer rundt på motorveje eller små veje altid. Nej. Men det er oplevelsen af, at når jeg kører hen til bageren søndag morgen, så skal det også være rart og lækkert at køre den. Ja. Så er der også noget komfort og sådan noget, man også gerne vil have og sådan noget der, men det er ligesom det er der, jeg parkerer min hest hver gang. Altså det skal være en god køreoplevelse for, jeg bliver glad, ikke? Good feeling. Ja, ja. Altså, jeg relaterer til mig selv her med Audi, når jeg kører den, fordi jeg har jo sådan lidt, når man har haft Audi en lang tid, så er det også bare en bil, ikke? Så bliver man også bare vant til det, men det der med, når man kører nogle gange, så man lige giver den lidt ekstra, shit, kan den det her, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har kørt ud af en rundkørsel, til, okay, nu giver den for mig, den sidder bare helt fast, ej, hvor er det sindssygt, tænk, den kan det her. Det er sådan, jeg sidder nogle gange, ikke? Og så er helt glad, ikke? Ja. Og så er glad, når den starter om morgenen, når den er koldstart, fordi den brøler og larmer, og jeg synes bare, det er så fedt, ikke? Ja. Det er fedt. Det er der ikke noget, og jeg har været ude at køre elbil, og prøvet at accelerere, det er jo fuldstændig vanvittigt, som den accelererer. Mm. Men jeg synes, og jeg ved godt, at jeg måske er meget farvet af min holdning og sådan, men jeg synes faktisk, det er en død oplevelse at accelerere hurtigt, men det er det uden lyd. Jamen, det er også en død oplevelse. Ja. Desværre har det jo så pillet hele glæden ved fartoplevelsen ud, ikke? Fordi nu kører din Audi jo hurtigt, ikke? Den kører ikke hurtigt længere. Nej, men den lyder, som om den kører hurtigt. Ja, det er det. Og det er fedt. Fordi den larmer. Ja, det er. Og det kan jeg sådan set godt lide. Ja. Ja. Men jeg tror altså ikke, jeg skal have elbil alligevel. Jeg tror virkelig, jeg venter til en dag, jeg presser ud i det, eller der er et eller andet økonomisk, der gør, at jeg kan køre en eller anden bil for lige, at det giver mening. Altså, for de fleste mennesker, så bliver det jo en økonomisk beregning, ikke? Altså, hvis du skifter job og pludselig har 30 km på arbejde, jamen, så er det bare billigere at køre elbil. Ja. Og når du kører i den til hverdag, så tør jeg jo godt sige, har du først fået elbilen, så du skulle ikke af med den igen. Nej. Fordi det er en utrolig komfort, at den accelererer, som den gør, at du aldrig skal vente på, at den giver ned eller lige får omdrejninger, men du skal overhale, at den er stille, at den er stille, når du holder stille, at den er lynhurtig varm, og alle de andre ting, som en elbil er god til. Ja. Og når det bare handler om, at du skal fra A til B hen til Kærvangen nummer 32 hver dag og tilbage igen, ikke? Ja. Så er det bare bekvemt. Ja. Og hvis den kan køre selv. Ja, det kommer de jo til i stigende grad. Hvorfor kan man ikke det i Danmark? Ja, det er jo, der er jo noget lovgivning omkring det, som vi ikke er blevet helt enige om, ikke? Mest af alt. Det var måske det, jeg godt kunne
Ja. Kan jeg sætte mig tilbage og blive kørt på arbejde? Altså, ja, ja tak. Men. Ja. Det skal nok komme. Ja. Eller helt det der med at sætte tilbage og lukke øjnene, det tror jeg, der er lang tid endnu. Jeg har set nogle Tesla'er med nogen, der var faldet i søvn på motorvejen i USA. Ja, det ironiske er jo, at de første Tesla'er, der kom til Danmark, kørte jo rigtig, rigtig fint, uden at man rørte ved rattet. Ja. Og så skulle de så til at leve op til nogle europæiske krav. Ja, det er, hvor der hele tiden skal holde fingrene på. Ja, men også hele deres automatiske system til overhaling og sådan noget blev ringere. Ja. Fungerer ikke særlig godt, eller i hvert fald ikke bedre end de andre nu. Det er lidt underligt. Sådan har det lidt med AI nogle gange. Jeg synes faktisk, at AI var bedre i starten endnu, men det ved jeg ikke, om det var, fordi det var mig, der havde den oplevelse, at ej, hvor kan det meget, men nu sætter jeg kravene højere, men måske er det også det med Tesla. Det kan være. Du sætter kravene højere hele tiden. Ja, det kan være. Jeg ved det ikke. Hvad sker der om 10 år? Altså, jeg plejer jo altid at sige, hvis du gerne vil kigge 10 år ud i fremtiden, så prøv at kigge 10 år tilbage. Ja. Hvad kørte vi i der? Og der kørte vi jo så for eksempel i de to biler, som jeg kører i nu. Ja. En BMW 135i og en Mercedes B200, ikke? Fra henholdsvis 11 og 13. Og hvor meget er der sket siden da? Ikke så meget, som man havde forventet, man. Det er jo det. Men når det så er sagt, så må man bare sige, at det, der sker med elbilerne lige i øjeblikket, det er en revolution. Ja. Altså, det er en... Det går virkelig, virkelig stærkt med udbredelsen af elbilerne, uanset om vi kan... Og vi har regeringen, der presser på samtidig med lov og sådan nogle ting. Ja? Ja, og du har et økonomisk incitament til at hoppe med, fordi at det er bare billigere for dig, og samtidig kan du puste din klokke lidt. Ikke? Ja, ja. Det ved jeg godt, når alle overkører elbiler, så er det ikke billigt mere. Nej, og der er heller ikke tvivl om, at i det øjeblik, det ikke er billigere, så hopper vi tilbage til den sikre havn. Ja. Altså, det kan man også se. Men det... I Norge, tror ikke, du stadig om 10 år? Hvad er sket der i Norge? Jeg tænker, om 10 år, altså, den sikre havn er jo ikke benzinbiler om 10 år. Nej. Fordi men, så er det jo så... Ja, men essensen er jo bare, at lige så vel som, at du sidder der og overvejer, hvad kan betale for mig, hvad kan betale sig for mig, og hvordan hvor risikerer jeg mindst, osv. Ja. Det vil du også gøre om 10 år, ikke? Ja. Og det er i høj grad et politisk spørgsmål, som man tager stilling til, henholdsvis i EU og i Folketinget i Danmark, ikke? Ja. Så hvis man beslutter sig for, at man vil et eller andet, og indretter loven efter det, så løber vi jo den vej. Ja. Fordi det er den økonomisk fornuftige løsning for mig. Tror du ikke, om 10 år, der er alt el nærmest 10% tilbage af noget andet? Og både og. Jeg blev faktisk selv over, at nu er jeg oppe at køre i Norge her for 5-6 måneder. Det var Tesla-land i hvert fald. Ja, men når du kører på motorvejen, så er der jo rigtig mange benzinbiler stadigvæk. Ja, det er rigtigt, ja. Altså, de forsvinder jo ikke bare sådan. Nu er det jo faktisk sådan, at der er forsvundet, de har lavet en ny lov. Norge ændrer jo deres registreringsafgift lov hele tiden. Nu har lavet en lov, og det er blevet ret nemt at eksportere. Ja. Og det betyder, at de lige pludselig har fået en enorm eksport af brugte benzinbiler, fordi det kunne betale sig at slippe af med dem. Ja. Så det er jo et spørgsmål om, igen, politik. Altså, hvad er det for nogle politikere, vi vælger, og hvad er det, de vil? Drevet så af den her overordnede klimadagsorden, som jo er fuldstændig vanvittig, omsiggribende og unuanceret efter min bedste overbevisning. Ja, altså, det tror jeg også. Det føler jeg mig ikke overbevist om. Altså, derfor kan jeg sige bare lige, fordi jeg hørte lige en sige, at vi er på vej på istid. Det kan jeg ikke lige få til at hænge sammen, fordi nu har jeg hørt om, at temperaturen stiger hele tiden, og nu kommer nogle eksperter til istiden. Hvor er vi egentlig på vej hen? Altså, jeg kan har du huske, mange år siden, der skulle man spise brød og pasta, det var det bedste, og i dag må du ikke gøre det, ikke? Altså. Ja. Jeg tænker, at en time og 40 minutter har vi snakket. Har vi det? Hold da kæft. Det gik hurtigt. Ja, det gør det, og folk tror det ikke, når jeg siger, hvis vi bare kan snakke en time, så er jeg glad. Og jeg synes endda, at min bilpakke har været ret lille. Ja. Men jeg kunne godt have været større. Ja. Yeah. Altså, hvis det er, du synes, det er interessant, så vil jeg gerne invitere dig forbi en anden dag. Jo. Gerne. Fordi, det er enormt hyggeligt. Ja, det er meget hyggeligt. Så, spørgsmålet er, om lytterne synes, det er hyggeligt. Jo. Det ved vi aldrig. Det ved vi aldrig. Du kan sørge for at give lidt reklame på dine medier, så kan det være, at det kommer. Det er ikke sikkert, at de bliver glade af det, jo. Hvad? Hvis de ikke gider at høre på, så vil jeg bare ikke at høre på. I hvert fald, Mikkel, tak fordi du gad at kigge forbi. Det var super interessant at høre. Men jeg kan jo godt mærke, der er meget mere i dig endnu. Ja, sikkert. Ja. Ja. Men tak fordi du kom. Selv tak.